Bum, så er vi live. Freestime. Endnu en gang. Vi snakker vi har en transfer special den her gang, hvor vi snakker ligesom om sæsonen indtil nu. CS2. Og om det, hvordan det kan disrupte den resterende tid i ligaen resten af sæsonen. Og så selvfølgelig nogle transfers. Lige en lille pointe inden til alle på Spotify og YouTube, som ser vodden. Det her det bliver optaget om onsdagen, hvor at transfers kan blive confirmed og ændret ind til på lørdag. Så vores udgangspunkt lige nu bliver i forhold til det, som allerede er blevet offentliggjort, og så kommer vi til at spekulere lidt om, hvad vi ligesom gerne vil kunne se, der, eller potentielle ting, der ellers kunne ske. Så i forhold til det, så hvis du ser det på Spotify, eller ser det på YouTube, så smid lige et follow, så I kan se Watson live, når de kommer op. Og ellers så, hvis I ser det live her på Twitch, så smid også lige et follow. Det bliver sat pris på. Så i dag er jeg, har jeg fået gæster på besøg. Det er Køste, Syri og Siden. Siden så I sidst med, der ikke klarede at skide godt til Jeopardy. Køste, han er kendt for at være en coach, senest for Ascent, og selvfølgelig Kenneth, ham I alle sammen har hørt, men måske ikke nødvendigvis set på kamera altid. Men I kan i hvert fald genkende hans stemme. Så gutterne, hvordan står det til, Køste? Nu har vi ikke set dig og hørt fra dig i et stykke tid på i ligaregi, så hvad har du ligesom været op til at være i gang med? Jamen, jeg har meget fokus på studiet lige nu, og mig selv. Og så har jeg grindet virkelig meget CS2. Egentlig bare få set demoer og få perket lidt med nogle venner. Sådan så jeg er klar til, at når jeg endelig kommer tilbage, når jeg er færdig med studiet, så er jeg klar til at få et hold op på niveau igen. Ja, og siden det er noget tid siden, du sidst har været, hvad kan man sige, ikke har spillet CS i Powerligaen, så hvad har du ligesom fået tiden til at gå med det sidste måneds tid? Jamen, jeg har haft meget fokus på at få en ordentlig struktur i min hverdag, efter jeg er gået fuldtid på CS. Og så har jeg prækket rigtig, rigtig meget med en masse hold. Eller med, ja, et specifikt hold, som jeg ikke lige kan sige, men ja, nogen godt ved. Og så, ja, bare spillet utrolig meget CS2, så jeg er klar til, når jeg endelig bliver fastgjort på et hold. Skide godt. Og Kenneth, hvad med dig? How goes? Ja, stille og roligt. Gør bare klar til, at CSGO, det er ydt, og CS2 det inde. Skide godt. Okay, jamen sæsonen indtil videre, og selvfølgelig det, der ligesom det største, vi kan lægge mærke til i forhold til, da vi snakkede om, hvad kan man sige, introduktionen og tierlisten, det var vores høje forventninger til Eccentric. Så jeg tænker, skal vi ikke starte med at snakke om dem, og hvordan det ligesom har været en forfærdelig start for dem, og årsagerne måske til det. Lad os starte med dig, Kenneth. Hvad tænker du? Ja, altså, jeg ved ikke helt, hvad der er gået galt. Altså, vi alle sammen, vi havde en formodning om, at Eccentric, de nok skulle komme til at ligge højere op, og der er i hvert fald et eller andet, der går helt galt, og om det er på grund af spillerne, eller om det er bagland, det er jo ikke til at vide, men et eller andet er i hvert fald gået i kage, og nu har vi i hvert fald også lidt hørt, at der er nogle udskiftninger på vej, i hvert fald Holst, han er på vej tilbage på serveren sammen med Larsen, altså det lå jo nærmest til højreben, han nok skulle komme ind på serveren igen, men altså det er en skidt sæson, de har været i gang med, og det er alle sammen, alle der kender spillerne og kender holdet, de ved godt, at det er en skuffende sæson, det er de i gang med, og de sidste to kampe, de havde, det var også, altså de sidder pinligt for dem, at de ikke kunne lukke kampene, så hit for Eccentric, men vi må se, hvad den anden halvleg den kan blive til. Ja, Køste, har du noget at tilføje til Eccentric lige umiddelbart? Det virker til, hele holdet har været et mismatch fra det. Altså, de havde jo også problemer tilbage i Gamebox, efter, jeg tror, Larsen erstattede Vessex, og Vessex fik sin hævn ved at smide den ned til B-turneringen. Men det har, fra hvad jeg har set deres kampe, så virker det til, at nogle af de erfarne spillere, som jeg vil se sådan noget fra, altså Wagner, han er i hvert fald set en af de længere perioder fra, hvad jeg ved af, ham havde jeg måske forventet mere af i forhold til, ja, i forhold til at kunne bringe de her talenter også sammen med Larsen. Men det virker ikke til, at det har fungeret så fint, så gør det, og Larsen jo også selv, hvad du vil sige, på meget hårdt på Twitter. Men ja, der er mange ting, der har gået galt. Men nu prøver at se med de nye folk, der er på try, hvad det kan rette op på der. Ja, det virker også til, som du selv nævner dem, at det ikke virkede på serveren. Altså, at det lidt har været rollefordelingen, altså mere eller mindre fra starten af projektet, der ligesom ikke har, altså der har været totalt et mismatch. Og kunne det være måske, fordi de har set lidt mere på navnene, de kan hive ind, frem for måske at finde spillere, der kunne passe til de roller, som der ligesom ville kunne passe ind på holdet der?
For hvad jeg har set af i de kampe, jeg har set, der virker det til meget, at meget af det egentlig, så de har nogle gode aimers, men jeg føler, at der er rigtig mange ting, hvor folk står ude af position. Der er folk, der måske ikke følger det der, hvad kalder man det nu, elastikken der, hvor tit så står deres A-spiller alene, tit så står deres B-spiller ude af position. Nogle gange så bliver der brugt en flash, uden at den bliver brugt til noget. Nogle gange bliver der blokket, uden at der bliver rent faktisk nogle grund til at blive blokket. Altså, de har egentlig et individuelt niveau, men jeg synes, at deres overall gameplan på serveren har set idéfuldt ud, på grund af, at måske at spillerne, de måske ikke lige er helt med på for eksempel Larsens calling-stil. Hvad, altså, kan det ikke også være lidt et råb for hjælp, når det er, at de smider Wagner over på PvP'en, for ligesom at prøve at få ting til at virke på holdet? Jo, altså, jeg synes, det er helt væk, at man skifter AVP med mere end en gang i sæsonen, altså. Så Wagner lidt på den, så Larsen lidt på den. Jeg er meget enig i det, Kuster siger omkring, at det der med rollefordeling, den er helt væk. Altså, det ligner, at dengang, at de smed Anski væk, der tænkte de, okay, vi skal have en ny ung spiller ind, uden at tænke over, hvad den unge spiller har kvaliteter, foran til hver Anski havde. De hiver Sukker ind, som jeg personligt selv ikke er den samme spiller, som ikke er helt den samme spiller som Anski. Altså, synes jeg føler, at Sukker er blevet brugt forkert, både Accenture-kampen, men også lidt på Brøndby dengang. Altså, så jeg kan godt forstå, hvorfor de tog ham ind, fordi at på den måde, han blev brugt på Accenture, eller ikke på Accenture, på Brøndby, lige det meget den måde, Anski også spillede på. Men jeg tror, at man skal have det bedste ud af Sukker, skal man slippe ham lidt mere fri, og lade ham gøre lidt mere sin ting, end hvad han gjorde på Accenture, ja. Ja, så lidt mere her i map-kontrol-rollerne, tænker du, eller? Ja, her i map-kontrol-rollerne. Altså, han er jo en ung spiller, altså han har nok måske nogle lidt vilde idéer engang imellem. Men så lad ham lave nogle af de vilde idéer, og så lad ham lave nogle vilde ting, fordi at, altså, Sukker han har emot til at kunne bakke det op. Altså, du ved, han kan godt gå ud og vinde rundt alene, selvom altså, det kan godt være, det ikke er det close to play på papiret. Men lad ham gøre det, og så se, hvad der sker ud af det. Altså, det ligner, at de har prøvet at holde ham lidt for meget i snor. Og så jeg synes jeg også bare, holdet skriger, at der er en dårlig teamsynergi generelt. Ikke kun med rollene, men det, altså når man spiller dem spiller, ligner det ikke, de har haft det fedt. Altså det ligner ikke, de har haft det sjovt, mens de spiller. Og det kan jo godt være, at det er udtalelserne på Twitter også, der gør, at man har en idé om det kring det. Ja, så hvis man var i tvivl om, i hvert fald på serveren i forhold til, hvad kan man sige, at de smed AVP'en lidt til, havde sådan en, hvad er det, sådan en hot pocket med AVP'en, sådan hvem der end lige får den, der føler for den, så kan man også se på Twitter i forhold til, at når der kommer sådan nogle tweets ud, så er det jo ikke helt, fordi at det går så godt i lejren. Okay, jamen, jeg ved ikke, om det er en overraskelse, om at Masonic Academy har fået et enkelt win, men de har stadig den laveste round difference, selvom at Eccentric, de faktisk ligger nederst i ligaen, fordi at de tabte indbyrdes imod dem. Men Kenneth, hvad tænker du umiddelbart om Masonic Academy? Jamen, altså, vi havde jo sagt, at de skulle nok komme til at ligge ned i bunden. Det er jo det her anden divisionshold, som vi alle sammen godt vidste, og jeg synes et eller andet sted, de har kæmpet rigtig godt. Jeg synes, de har haft rigtig mange fede ting i ligaen, men altså, det er tydeligt at mærke, at lige så snart, at der begynder at komme nogle af de der rutinerede ting for nogle af de her lidt måske større hold i ligaen, så er det bare tydeligt at se, at de står sådan lidt og klør sig nakken og tænker, hvad fanden er vores plan B? Og så kan det godt være, at de har haft Black med i baghånden, som også kan komme med en masse god kærlighed til dem. Men man kan bare godt se, at de mangler rigtig meget for ligesom at følge med nogle af de andre. Men jeg synes, de har klaret sig fint, og de går hen og overrasker og vinder den sidste kamp imod Centric. Det er jo et eller andet sted kun et plus, og jeg tror, det giver rigtig stort plus til dem, at de har fået taget det win her til allersidst. Og igen, skidt af Centric. Jeg har næsten ikke nogen ord for, hvor ringe sæson det har været for dem. Og de så går hen og har de sidste to kampe, de har, hvor de kommer foran, jeg ved ikke hvor meget, og så alligevel smider kampen, og så kommer i overtime og taber det hele. Altså, det må være så vanvittigt at sidde i den position, og så lige pludselig ende helt ned i bunden af ligaen, fordi at Masonic Academy, anden divisionshold, de lige pludselig kommer overrasket til sidst. Men jeg synes, det er fedt, men jeg spår stadig ikke den store fedus til Masonic Academy. Nej, og Koste og sådan, I skal bare hoppe ind, hvis der er, der er noget, I vil smide kommentarer på. Jeg vil sige, at Masonic Academy, de har faktisk overrasket mig positivt, på den måde med, at jeg var bange for, at de ville tabe alle kampe 16-2, 16-3. Men de har faktisk kæmpet mange af kampene, og det synes jeg er meget positivt. Og jeg tror også, de har taget dem selv positivt. Men jeg tror, det der har været deres største
sådan det, de har tabt størst på, det er også det, som Syri siger, det er, at de mangler simpelthen noget erfaring, og de mangler noget taktisk forståelse for, hvordan man spiller, når man kommer lidt højere op i niveau. Man ser dem tit spille i det samme stadie af hver runde, altså de laver switcher ikke rigtig op, og de bliver nemmere at læse til sidst. Man ser dem tit have nogle gode CT-halves, gode velprækkede CT-halves, hvor de spiller efter nogle klare rammeragtige, og hvor de som virker meget godt, men sekunder de kommer på T, bliver de tit bare løbet over, fordi at de har måske en god idé omkring, hvordan de gerne vil starte runden, og hvordan de gerne vil slutte den, men alt det midt imellem, der mangler de simpelthen noget erfaring, og noget til at hjælpe dem med at komme i det, stadie, det sidste stadie af runden. Og det kan man heller ikke blame dem for, de er alle sammen nogle unge spillere, som ikke har spillet på det her niveau før, så man kan ikke blame dem for det, om det var forventeligt, men det er simpelthen det, de taber størstedelen af deres kampe på. Altså, før de skal vinde nogle T-runder, har de meget relyet på, at det har været nogle individuelle præstationer og nogle individuelle performances, der skal komme ind og redde dem for at lave det her hero play for at vinde de her T-runder. Og det her, det er simpelthen ikke sustainable i længden. Også især med de individuelle spillere, som de har, fordi at, altså, de er, nogle af dem er nogle gode spillere, men de har aldrig spillet på det niveau her, og man kan godt se, at dem, som de kan gå rundt og skyde i facet, dem kan de ikke bare gå rundt og, sådan kan de gå rundt og skyde i, i Power League'en. Man får også lidt Brøndby-vibes over dem, gør man ikke, Køste? Hvad mener du med Brøndby? Altså, i forhold til, da Brøndby de kom op i Power med Foam og Kongo dengang, med at de har den her rigtige fighter-indsats til at prøve at gøre alt, hvad de kan for ligesom at komme op, og man kan mærke, at de ligger tiden i det. Ja, skal du bare lige huske, forskellen, det var jo Brøndby, de vandt deres to første kampe. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. De viste faktisk kæmpe niveau de første par kampe, indtil de begyndte at blive smadret, det kan jeg godt huske. Men altså, i forhold til mine tanker omkring Mastodon Academy, altså de, ja, I er meget enige med, altså de er jo gået over forventningerne, og de er så bare vundet en kamp. Men altså, Kasper altså sådan har lagt de pæne ord på det. Jeg tror, jeg forstår ikke helt, hvordan Black har tænkt sig at bygge det her Academy lineup op. At for mig, der ligner det meget, han er i gang med at lave sådan lidt starten af det Stratis talent. Hvis I kan huske det, hvor helt i starten, der var det virkelig, virkelig skidt i forhold til, hvad man havde forventet fra et Astralis talent lineup. Men langsomt over tiden, så får de bygget individerne op og får de rigtige spillere til det. Og så får de egentlig samlet noget godt op, og det tror jeg nok også er det, som de er i gang med at få bygget her. Og selvfølgelig, det her det er nærmest sådan en test for spillerne, dem der kan holde til det, de får lov til at blive. Og så de resterende, dem erstatter vi med potentielt sukker. Ja, virker det ikke lidt mærkeligt, at de så, hvad kan man sige, inden de lukkede deres professionelle hold, eller hvad man vil kalde det, så smed de jo en Academy-spiller op, i stedet for, var det Frøslo, hvis jeg husker rigtigt. Og nu er han så ikke at se på Academy-holdet, det kunne være en naturlig tanke, at man tænker, okay, jamen, hvis han var god nok til førstholdet, hvorfor hiver man så ikke ham tilbage ned for, hvad kan man sige, for ligesom at styrke Academy-holdet i ligaen? Umiddelbart nok nogle kontraktting, der har været ind iblandt der. Nok også fordi, at altså, hvis jeg har gået op fra at spille på med Sonic, så tror jeg ikke, jeg vil steppe ned til et akademihold direkte bagefter igen. Så tror jeg nok, jeg vil simpelthen kunne finde nogle større muligheder. Også jeg tror også, at sådan rent sådan lønmæssigt, der tror jeg, det er meget anderledes i forhold til mainholdet og akademiholdet var dengang. Ja, jeg tror nok, det er spilleren selv, der har taget valget om, at ikke gå ned til akademiholdet. Mm. Okay. Yes, jamen lad os drible stille og roligt videre over til Scepter Bitskins, og de har jo egentlig heller ikke haft den kønneste start. De har kun én sejr mere end både med Sonic Academy og Eccentric. Og da vi lavede tierlisten i tidernes morgen, der sagde vi faktisk, at de var toppen af B-tier sammen med Sashi. Så det er ikke gået så godt i forhold til det hot take, kan man sige. Hvad er der sket for Scepter her? Hvorfor har de overhovedet ikke leveret den her sæson heller? Ja, altså jeg synes også, de har en masse dygtige aimer, men der er bare et eller andet med, at jeg ved ikke helt, hvad det er, men det er som om, der mangler sådan et eller andet sådan holdmæssigt. Det kan godt være, der kommer rigtig mange fede ting, men mange af tingene, så er det sådan lidt solo, de går hen og vinder på, og det ved man jo bare i længden. Det kommer bare ikke langt med, når man spiller mod de rutinerede, fordi de bliver læst af helvede til. Og det er også lidt det, der sker med Scepter. De kommer ind, og så får de lige på det en god kamp, så kampen efter, så spiller de jo bare. Ja, som om de spiller åbenbart på en computer for 2.000 eller sådan noget. Altså, det er sådan lidt en dag og nat for dem, og jeg ved ikke helt. Altså, nu kan man sige, nu har de siddet bootcamp ude på Femmøller, så man kan jo håbe, at der måske kommer noget nyt fra dem her efter pausen. Men altså, jeg har sådan lidt en formodning om, at
at hvis det her det heller ikke lykkes, så kommer der også til at ske udskiftninger for Septa Bitskins, fordi jeg synes, de spiller meget solo. Og det er sådan, der kommer nogle gode ting, men det er bare sådan måske 15% af deres kampe, og der skal bare noget mere til, hvis de gerne vil spille noget mere. Og jeg synes, det har været sådan lidt en tam sæson fra dem, fordi jeg synes, de er dygtige spillere, men altså uanset hvor dygtig du er, hvis du er pivringe til at spille sammen, så kommer du bare heller ikke langt alligevel. Så skuffende er Septa Bitskins. Lige præcis. Altså jeg kan huske for... Hvad er det? Det har været 4 år siden, da jeg spillede på hold med Lumsen. Der sad han og spillede på en bærbar hjemme hos sin bedstemor, og hjalp mig med at kvalde os fra lower bracket til ECR Main. Og nu ser jeg ham i dag med 0,8 rating, og altså det er som om, der er et eller andet sådan helt, altså noget, der er gået helt galt. 0,74 rating kan jeg se her, hvor at, altså... Der er et eller andet, der bare ikke spiller sammen med det lineup her. Hvad tror du, nogle af deres problemer kunne være her siden? Jamen altså, jeg er meget enig med det, Kenneth han siger, omkring, at de bliver bare læst hele tiden. Altså, der er noget taktisk, der ikke fungerer. Og hvad der ikke fungerer, det ved jeg ikke. Jeg er svært at se det. Men jeg føler også, det er meget pres at lægge over på Bonnie i det her tilfælde, som er deres caller. Måske er det ikke det taktiske, der står for det. Jeg føler også, at deres helt store problem har været individer, der underperformer af helvede. Altså, Gnøffe og Lumsen med 0,74 rating, begge to har ingen forventet første sæson. Altså, nu kender jeg ikke nogen af spillerne særlig godt, men jeg ved, altså, jeg har set dem spille, og især Lumsen så jo på Session Main engang. Altså, han klarede måske ikke herrens godt, men han havde stadig ikke 1,08 rating eller sådan noget, og klarede det jo fint. Der er et eller andet, der går galt på det hold, og jeg ved ikke, hvad det er. Jeg kan godt høre, hvad Kuster har at sige til det. Han har jo arbejdet med nogle af spillerne før. Ja, nu har jeg set rigtig mange af deres kampe. I håb om, at de får succes, rent faktisk. Selvom jeg skulle tro det modsatte nogle gange. Så det gør rigtig ondt i mit hjerte, når jeg ser, at deres elf er så røvelendig, for at sige det på en pæn måde. Det er simpelthen tragisk, at det eneste map, de kan finde ud af at spille, det er nærmest Vertigo og Overpass. Deres Overpass har faktisk set rigtig pæn ud. Men fra hvad jeg har set fra deres endfag, det har været direkte... horribelt. De sidste to kampe, der tror jeg har set dem gå op og dry peak midt 7 gange, hvor de alle 7 gange har været død til overbånden. Deres eneste banankontrol, hvor de har fået succes, det er, hvor de har fået boostet Breezer på Lux, og han har lige fået kill på orben. Deres anti-øko ender de altid B med et fuld exec, så de er nemme at læse. Men jeg føler også, at der er meget af det, det ligger ikke rigtigt. Altså, Bonnie, han har svært ved at styre hele holdet, det er sandt nok. Men altså, jeg tror også, der er rigtig meget af individerne, der ikke byder nok ind på det. For de selv ikke tager nogle ordentlige beslutninger. Det er lidt af det samme som dengang, da jeg selv coachede Bonnie. Jeg føler lidt, at han kommer med de rigtige calls. Han har nogle rigtig gode idéer. Men der er nogle individer, der tager nogle beslutninger alt for hurtigt, og det ender med at klokke det der rigtig tit, hvor de rent faktisk bare starter... De spiller 4v5 i starten af gamet. Og så begynder de at justere sådan de første efter 5 runder, og så begynder de rent faktisk at få nogle par runder ind. Men de spiller for hurtigt, de bruger ikke nok utility, og der er ikke nogen ordentlige beslutninger betaget individuelt. Det skal så siges, at jeg føler, at Sepsa lige nu kan have en rigtig god opskrift med de spillere, der er på markedet lige nu. Jeg ved ikke, hvordan de skal sige flyde, men om det er bare tage over. Nej, du kører bare. Nå, okay. Fordi jeg havde lige en follow-up i forhold til noget af det, du sagde. Fordi det kom til... Altså, nu arbejdede du med Bonnie gennem en længere periode. Altså, er det sådan et problem, han generelt har som caller, at han ikke er god nok til at, hvad kan man sige, overvinde spillernes tro, hvis man kan sige det sådan? Altså, at folk ikke lytter... Altså, i og med, at du nævner, at der er mange, der har sine egne idéer, som så går ud og dør... Altså, er han ikke god nok til at ligesom overvinde og overbevise dem om, at de måske bare skal prøve at holde sig lidt til hans gameplan, i stedet for at... eller er han god til at give for mange frie tøjler, og ikke god nok til at sætte autoriteten ind? Altså, hvordan sådan, som caller er det, at han arbejder, og altså, at nogle af de ting her, de ligesom kan ske? Jeg tror, at efter det der, jeg ved, hvor hårdt arbejden er, altså, jeg tror, efter det, så kigger han kampene igennem, altså, og så er det der, hvor det bliver lagt på bordene. Hvor kort dem lager på at høre, altså jeg kan ikke, hvor man kan sige, hey, jeg kan ikke call her, hvis du bare går ud og dør her i midten hele tiden, eller omvendt, og ja, okay, men altså, jeg tror ikke, det er noget, der sådan sker under kampene. Jeg ved heller ikke, hvor meget det bliver taget med til næste kamp, for det er mange af de samme fejl, der er blevet lavet igen og igen, for hvad jeg har set af deres kamp af. Og
så ved jeg ved ikke, hvad der foregår, for jeg ved, at de kigger det igennem. Jeg ved, at Sigge, han kigger demoerne. Jeg ved, at de kommer med kritik til hinanden. Jeg forstår bare ikke, hvorfor de laver de samme fejl. Jeg tror måske, og det er en ren teori der, at der mangler en stærk ledertype, der holder. Når jeg ser udefra det på, så er der ikke en stærk ledertype. Og jeg ved, at de prækker her meget. Jeg havde dem også selv i playoff for mig, som fjerdepladsen. Men det ligner, at, som du også siger, de laver de samme fejl igen. Som om, at der kan godt være, de går og kigger det, men det er som om, at de holder ikke hinanden accountable for hinandens fejl. Altså, for de laver igen de samme fejl, og det, er også, og det gør de også på de maps, som du siger, er deres gode maps. Altså, Overpass og Vertigo. Det er også deres gode map, men hvis man kigger på, hvad der går galt, så er det de samme ting, der går galt. Så jeg ved ikke, om det kan være det. Nu har de også lavet en udskiftning, som jeg selv ser som til, at det måske godt kan hjælpe dem med at få en bedre anden halvdel af sæsonen. Ja. Men ja. Ja. Jeg kan se, at Blomman spørger også, hvad vi tænker omkring opposition hos Scepter, og der må jeg sige, altså, at Breezer må jo være en god tilføjelse på rigtig mange hold. Jeg føler også, at de har noget rigtig godt kørende med leaks. Om Bunny skal blive ved med at være EGL, har jeg svært ved at kunne sige. Hvis de kan få en EGL og måske sætte Bunny på på den rolle, som er, måske skal være som er entry, så kan det måske være perfekt. Men spørgsmålet er, om de skal skifte 3 eller 2 spillere ud, for at måske kunne få lavet et topniveauhold. For jeg føler, at de har potentialet, med i hvert fald Leaks og Breezer, og måske også Sigge og Gnøffe. Men jeg føler, at der skal i hvert fald 2 til 3 udskiftninger, før de kan komme op på det der niveau, hvor vi kan sige, at de når playoffs, og de her kan måske spille sig til en, hvis ikke en finale, måske en semifinale i Powerliga. Jamen det sjove er, når du så siger, lave en udskiftning, fordi det er sådan noget, vi har meget kender, der har nævnt rigtig mange gange i forhold til Powerligaen og den danske scene. Altså, der er ikke rigtig in-game leaders. Lige nu, der ser du dem, der er i Power, og så ser du måske Equip, og ja, siden, som sidder her. Altså, der er ikke... Ja, OJ også. Ja, så igen, der er ikke mange at vælge imellem. Altså, og det er jo lige den næste generation af callers, som man sådan lidt skal vælge imellem. Så det vil sige, det er siden, det er OJ, det er Equip, det er Dengsø. Det er nogle af, altså af de her gutter her, som ligesom er dem, man vil kigge på fra Orknes perspektiv, for at tænke på fremtiden. Og der er Bunny egentlig også en af dem, fordi han er i samme aldersgruppe, mere eller mindre, som er med i den her gruppe her af folk, som er at dem, man ligesom vil tænke at bære faklen videre fra TML og Haste og alle de gamle hoveder, der ikke sidder og spiller mere. Så på den front der, så er der ikke sådan, det er nemt at sige, jamen bare finde en ny in-game leader, men det er ikke fordi, der rigtig er nogen på nuværende tidspunkt til at ligesom at kunne hive op og så tage på niveauet, medmindre at du vil begynde at lære en op fra start af. Ja. Men ja, det er jo det store problem, fordi at, som du selv siger, der er OJ og Equip, og OJ har det vist meget som hobby, hvor dem har de fuldtid, og Equip han er låst, eller ikke låst, han er jo hos Presi, og han er nok ikke interesseret i at ryge derfra lige forløbigt. Nej, nemlig. Det er også bare altså sådan rent spekulationsmæssigt. Så altså jo, ja. det lyder som et nemt, hvad kan man sige, fix, for hvis man ligesom skulle prøve at lege football manager for Scepter. Men virkeligheden er bare, at der findes sgu ikke særlig mange målmænd på den danske liga, på den danske scene, mere eller mindre. Vi må jo se, hvad deres bootcamp har været. Altså nu har vi jo set, at de har siddet ude på Femmøller og har siddet og givet den gas sammen, så vi må jo se, hvad det kan blive til. Altså jeg er spændt på det. Altså Costa siger det selv, de laver rigtig mange af de samme fejl, og det er jo også noget af det, som jeg har set. Men de kampe, jeg har set fra dem, altså de kampe, de taber måske de der 7-8-9 runder i streg, jamen der er det den samme fejl. Hvis det ikke er den samme person, jamen så er det den samme fejl, der bare kommer på personen lige ved siden af. Og det er jo dem, som de skal have sorteret fra, hvis det er sådan, de vil til at vinde de her runder. Fordi de kan jo sagtens. Problemet er bare, at de har et rigtig højt topniveau, men deres bundniveau, det er jo bare, altså, det er jo nærmest helt ned til anden divisionen. Og det er jo det, som de svinger bare for meget, og de bliver nødt til at finde noget stabilt midt imellem, og så ligesom kæmpe sig op på det. Og det er nemmere sagt end gjort, og det er jo lidt det her bootcamp måske skal hjælpe lidt på det, at de bliver nødt til at være kritisk og ligesom sige, vi skal fikse de her fejl. Vi kan simpelthen ikke blive ved, ellers så må vi simpelthen gøre noget derefter. Og jeg håber, de får en bedre anden sæson, for din første sæson, det var, eller i starten af sæsonen, var i hvert fald skidt. Og nu må vi se, hvad den anden del den kommer til at være, og om det her bootcamp, det overhovedet har været positivt for dem. Jeg tror også, at når CS2 kommer ud, så får de højst sandsynligt også fået kastet lidt af den gamle statbog væk, og så ind med CS2-statbogen, hvor jeg regner med, at de kommer til at løbe ind i mindre stacks på deres ansøger lige nu, for hvad jeg har oplevet med CS2 i forhold til, når man spiller ansøger, så er det meget HA-meter. Kaste en HA ind i cave, kaste en HA et eller andet sted, hvor man regner med, at der er en CT-person, hvis du hører den rammer.
Man kunne godt også godt regne med den stack der. Fordi jeg tror, altså også en af de problemer, vi har set fra Zepsa, i hvert fald specielt på Ems, det er, at de kører deres anti-VKB execute hele tiden. Og lige nu, så tror jeg, at de kommer til, når vi skifter over til CS2, så bliver det lidt meget mere default anti-VK. Og vi rent faktisk går ud og søger infoen, inden vi rammer det her ekstra her. Så vi får lige se, hvordan de får justeret. Altså, jeg havde regnet med, at der ville komme en udskiftning, men fra man kan se på Zepsa, der kommer jo ikke til at ske noget, hvis de har bootcamp nu. Så ja, det kan vi i hvert fald gå ud fra. Det bliver spændende at se efter bootcampen, når det kommer at ringe op. Det er åbenbart Martin, der gerne vil have, at, at de skal kække alle mulige andre fra alle hold, men hans egen hold skal da ikke kækkes nogen. Lige præcis. Altså, jeg vil også gerne lige rose Scepter, fordi de er også ved at være godt med i... de gør stadig et rimelig godt Twitter-game, så jeg håber lidt, at ligaen snart, resten af ligaen snart kan komme op på niveau, så at vi ikke ender med at have dem som det eneste... nice Somi-hold i 3-4 sæsoner efterhånden, så det er i hvert fald et punkt, hvor andre de også lige kan steppe op for at gøre det lidt mere spændende. Lige på en sidste note, der er noget, man ikke skal undervurdere med dem. Det er, jeg tror godt, jeg tror, de kan nyde godt af CS2, men også på grund af, at kender deres venskab på holdet. Altså, de er virkelig, virkelig gode venner på holdet, og spiller virkelig meget sammen. Så hvis de kan få indarbejdet det til at spille lidt mindre Rust, og så spille lidt mere CS2, så kan det være, at de bliver rigtig, rigtig farlige. Så de bliver både rystende in-gamer og ud-af-gamer. Ja, Lixen sidder i Rust lige nu. Genial. Ja, man vidste bare, og Sigge sidder sikkert med lige nu også. Ja. Jeg håber sgu, de klarer det godt, at de har spillerne til det. Så i forhold til femtepladsen og op, der, det er meget tættere i toppen af ligaen. Det er lidt her, man kan sætte en streg, som det går nu her i forhold til sæsonen og hvor vi er nu. Så det næste hold er sådan en delt fjerdeplads med Astralis Talent og XI. Og jeg vil gerne starte med at snakke om XI, fordi jeg synes, de virker... De har gjort det over mine forventninger, fordi jeg var ikke særlig varm på XI, for at være helt ærlig. Selvom vi satte dem i samme tier som Sashi og... Scepter og I'm a Problem, så var det meget... Altså, det var i hvert fald... Min pointe, da vi lavede tierlisten, at jeg følte i hvert fald, at de skulle være enten på B-tier, eller så i hvert fald længere ned, fordi jeg havde set dem være måske ikke lige så ringe som Excentric lige nu, men i hvert fald på det niveau cirka. Men de har overrasket sindssygt meget, og den, der nok har overrasket mig mest, må være enten Skrop, fordi jeg troede faktisk, at han peakede sidste sæson i ProSabia. Eller så må det være en som hvad kan man sige, Foam og Amber, der faktisk har gjort det udmærket. Og man egentlig godt vidste, at Amber han har været et godt talent og gjort det rigtig godt. Men den her sæson ser man det faktisk. Så i forhold til Excentric her på nuværende tidspunkt, Kirsten, kan vi ikke tage dig så først? Hvad tænker du om holdet? Og, I forhold til XI? Ja, i forhold til XI, ja. Altså, jeg må sige... alle de spillere nævner, der er ikke lige nogen af dem, jeg kommer til at tænke på. De har alle sammen været dygtige, og de har alle sammen rigtig godt, haft et rigtig godt niveau. Men Dengsøs calling har været sindssygt godt, må jeg sige. Altså, jeg er imponeret over den struktur, han har sat ind på holdet. Hvor der bare er konstant trades på trades på trades på alle mapsene. De går altid to, de får altid tradet fra hinanden, eller så får de altid entry-fragget. Og hans midround calls er hurtige. Og det er oftest de rigtige. Det eneste problem, jeg har med det med XI, det er måske Dengsøs egen individuelle niveau. Det har jeg ikke lige set så godt ud, fordi når det går skidt, så har man det brug for, at han måske også lige steppe op, og det kunne trække drengene lige over til det næste skridt. Men ellers, han er jo lidt, jeg ser ham lidt som en young Huxi, for hvad jeg har set af deres kampe lidt i ligaen. Altså, ikke selv den bedste performer på serveren, men han har fået rigtig meget ud af de her drenge her. Og det kan man, altså, det kan man godt se i kampene. Altså, det her hold har faktisk imponeret mig rigtig meget. Ja, Kenneth, nu har du jo siddet og garanteret castet nogle af kampene også, uden at jeg skal være skide klog på det. Hvad tænker du om XI? Jeg har dækket mange af deres kampe. Altså, jeg synes egentlig, det er et spændende ungt hold. Det, som jeg bare ser problem med dem, det er, at de kommer nogle gange i for meget bevægelse. Altså, jeg kan godt lide det der med, at man kommer i bevægelse på at se, om man kan fange modstanderen. Det er jo det der, som mange hold, de ikke rigtig finder ud af. Det synes jeg et eller andet sted, de har været gode til, men det har så også bare været for meget.
Og det har jo bare gjort, at modstanderne, de bare har altså, virkelig kunne læse det mange gange, og som Koster selv siger det, altså, hvis det er sådan, man ikke kan levere statsmæssigt, jamen, så bliver man nødt til at have noget callemæssigt, og der falder han altså bare nogle gange rigtig meget igennem. Og så er der lige pludselig nogle af de andre, der ligesom skal træde karakterer. Og der er bare som om, der er et eller andet firepower-agtigt, der mangler. Det kan godt være, at de har planerne, det der med, at de altså, der mangler bare noget power på det hold, og når vi sådan kigger ned igennem det, det er jo ikke fordi, de har verdens bedste rating heller. Men altså, overall synes jeg, det er et spændende hold, men jeg synes bare, der mangler noget firepower, fordi jeg synes, de har rigtig mange gode planer sammen. Men når det så kommer til, at de skal spille mod de bedre hold, jamen, så mangler de bare ligesom nogen, der kan skyde lidt hårdere, end hvad det måske gør lige nu. Altså, I har fremhævet en lille smule Amber, en af de spillere, der har været ude og levere, men jeg synes også, Pelje har gjort det rigtig godt. Gop har været sådan lidt en decent, men altså, de her AVP-spillere, de har bare været, jeg synes, de har været savnet i hvert fald første del af sæsonen. Der har ikke været sådan nogen af de her AVP-spillere, der sådan har været ude og altså, virkelig bare fyre kanonen af, som vi har set nogle af de tidligere sæsoner. Så det har bare manglet. Og jeg ved ikke helt, hvad det er med det her XI. Jeg synes, de mangler noget firepower. Så kan det godt være, at man har verdens bedste planer og verdens bedste idéer. Men det er lidt ligegyldigt, hvis du ikke kan skyde de modstandere. Ja, lige præcis. Har du noget til for jer siden? Jeg vil gerne give de første to ret. Men jeg vil også sige, at når man ser nogle af de bedre hold, møder nogle af de topklasse hold, så ser man også på det taktiske. Altså, de er rigtig gode taktisk, men man ser dem også nogle gange i det der med, at de bevæger sig for meget. At de måske... stoler for meget på deres systemer, hvis det giver mening. Altså, når det begynder, deres systemer går galt, det er meget det samme, de gør, men de har rigtig mange variationer omkring tingene. Og det er rigtig godt, de har et virkelig god taktisk aspekt og en rigtig god filosofi omkring spillet. Men nogle gange føler jeg også, at spillerne skal have lov til at kunne lave deres egen ting, når det begynder at gå galt. Fordi at, hvis du taber på dit system 3-4 runder i træk, så er det måske okay, at der er lige en spiller, der laver noget lidt vildt, for at prøve at komme tilbage i det sort, altså komme ud af hullet på en eller anden måde. Og det savner jeg lidt en gang imellem. Altså, de spiller nogle gange for meget på systemet, synes jeg. Men det er også fordi, at de er inde i en læringsperiode. Man skal ikke undervurdere, at de er lige samlet inden sæsonen. Og så føler jeg, at det er okay, at de spiller en sæson, hvor de næsten lærer det her system at kende. Så hvis de bliver sammen til næste sæson, så tror jeg, de bliver rigtig farlige. Fordi at det kan godt være svært at sige det der med, at de mangler noget firepower. Det ved jeg ikke helt, om jeg er enig i. Hvis Dingsø han begynder at op sit individuelle niveau, det jeg føler problemet lige nu er, at Dingsøs individuelle niveau er så lavt, at de andre skal skyde ekstra fra sig, for at det begynder at komme op på det samme niveau. Når du har en på 0,69 range, så skal du også have en på 1,30, hvis det giver mening. Det har de ikke. Så derfor, hvis han kan op sit niveau bare en smule, og de andre bare bliver ved med at performe på det, de gør, så tror jeg, det bliver rigtig, rigtig farligt, når de også begynder at alle sammen lære systemet og få nogle individuelle ting i det også. Men har det ikke været en lidt klassisk ting, at Dengsø han har været meget, hvad kan man sige, reliant på det her system, lige siden, altså fra med Sonic Academy-tiden, hvor han måske har bygget den her vane her med, at det her system er i den samme lineup i halvandet år, det ligesom har fungeret, de fik succes med det. Så man det meget i Brøndby også, at jamen, det var meget de samme ting, så altså, hvis du tog nameplays fra, så vil du tro, at det var de samme spillere, der næsten spillede i løbet af, altså sådan, hvis du ser taktisk på det, så vil det være de samme spillere, som spillede undervejs, selvom der var udskiftninger, fordi det er meget det samme system, han prøver at sætte op for ligesom at få spillerne, altså for at vise den form for Counter-Strike, som han gerne vil spille. Det vil jeg heller ikke sige. Jeg vil mene, at han har fået en... Jeg vil mene, at man kan, at det nok, at man kan godt se sammenligneligheder, men man kan godt se, at han er udviklet sig i sit eget system. Altså, han har stadig ikke nogenlunde de samme filosofier, men han har udviklet sig inden for de filosofier, han har. Så det er blevet klogere og klogere og bedre og bedre og bedre. Jeg føler helt som man kan se en konstant udvikling med Dengsys Calling, og jeg synes, det ser positivt ud. Rigtig positivt ud. Problemet er bare, hvis man bliver for låst, jamen så føler man bare heller ikke rigtigt, man kan få lov til noget. Og det vil sige, at AVP-spilleren kan ikke gå ud og gøre det, X-faktoren skal tage. Nogle af de andre spillere kan ikke måske føle, at de får den chance, der skal til måske for at spille i ryggen på dem, eller hvad det nu lige end måtte være. Og det der nogle gange er rigtig svært med at spille op af et rigtig stramt system, at der ikke rigtig er plads til noget, fordi så er der kaos. Ja. Men jeg vil også sige, at de overrasker mig meget positivt. Og jeg er især glad for at se, at Andreas Einberg, han er begyndt at gå op i performance igen, fordi at han kom op i første division, og hans performance den dalede lidt, desværre. Men jeg har hele tiden vidst, hvor god spiller. Jeg spillede jo på efterskole med ham. Og han har hele tiden været den her rigtig gode spiller, men det ligner, hans performance den blev værre og værre, og nu ligner det, at han endelig er kommet ind et sted, hvor hans performance begynder at gå op, der hvor god han rigtig er. Altså, at han endelig kan vise, hvor god han rigtig er. Det er fedt. Det gør du her. En måske ikke lige så god historie, det må jeg lade jer, hvad kan man sige, vurdere. Astralis Talent, så dem back-to-back, vinder af
Power League'en. Nu sidder de af point med, hvad hedder det, Astralis Talent. Og undskyld, lad jeg ikke sige. Og igen, altså selvfølgelig, der er kun 6 point mellem fjerdepladsen til førstepladsen. Men kan Astralis Talent være tilfreds med første halvdel af sæsonen her, Kenneth? Ej, det kan de ikke. Altså, de er jo ligesom ude at hente måske de bedste spillere, og så plukke lidt fra de andre hold, og så ligesom håbe på det bedste. Men altså, uanset hvor god du er, så kan du ikke spille sammen, så kan det hele være lidt ligegyldigt. Og det er lidt det, som jeg synes, der er sket for det her Astralis Talenthold. Jeg synes, det er en lille smule ærgerligt for dem, fordi altså, når man kigger på spillermateriale, så er det jo 5 dygtige spillere. Men igen, kan du ikke få det til at fungere på serveren, så kan det hele være lidt ligegyldigt. Og nu kan man sige, at Alex Faren har heller ikke haft så meget tid til at måske at være sammen med drengene, og ligesom måske få lavet det system, der skal til. Men der er bare et eller andet med det, der ikke sådan helt fungerer. Altså, jeg synes ikke, Krok har været ude og være det her altså, kæmpe play, som han var i Atlantic for eksempel. Det synes jeg overhovedet ikke, han har været som sådan. Og jeg synes heller ikke, at Jodboen, han er som sådan været den her kanon med AVP'en. Og det kan godt være, at han måske er blevet overvurderet, det skal jeg ikke kunne sige. Men jeg synes bare, nogle af de ting, som vi så for Atlantic, det synes jeg overhovedet ikke, vi ser for Astralis Talent nu. Mester, jeg synes egentlig, han gør det stabilt, som han plejer at gøre, men altså, en spiller som ham vil vi også gerne se noget mere fra. Og så kan man sige, Jansky, der bliver hentet, og ja, altså, der er bare et eller andet, der ikke rigtig fungerer. Om det er på grund af Kier, han lige pludselig begynder at køre som indgame lige, det skal jeg ikke kunne sige, men et eller andet fungerer i hvert fald ikke helt for dem, og det er tydeligt at se på serveren, fordi det er jo ikke kun i Powerligaen, det er også i alle andre kamper, de har siddet og spillet, at det er tydeligt at se, at der er tænkt, hvor man kan sige, altså det burde der bare være styr på, men når man så kigger lidt på radaren, hvad der sker, så er det sådan lidt, hvorfor bliver det her ikke kommunikeret, hvorfor bliver det ikke roteret, eller et eller andet, ikke? Og det er et tydeligt tegn på, at der er noget, som ikke helt sidder, som det skal. Det er vel også lidt et rødt flag, eller et krisepunkt fra Astralis perspektiv, at de henter 2 Atlantic-spillere, og så sidder Atlantic alligevel og spiller pænt, noget pænere CS, end de selv gør. Ja, det ved jeg sgu ikke, altså. Jeg skal altså alle, jeg ved ikke helt, hvad det der Astralis talent, de sådan helt prøver på. Jeg synes, det er fedt, de er med i ligaen, men det er bare sådan, det er det, jeg har sagt mange gange på de her akademihold, sådan lidt. Jeg synes, de bliver gemt væk, og det synes jeg også, det her talenthold, det bliver. Fordi der er ikke rigtig de store nyheder med dem. Det er kun, når de er ude at spille de her ja, underlige verdensmesterskaber, hvad fanden der nu altså er. Men ellers, så synes jeg bare, det bliver sådan gemt en lille smule væk, og det synes jeg er ærgerligt for alle de her talenthold. Fordi der er så mange gode spillere rundt omkring, og det er uanset om det er Astralis Talent eller om det er andre, de bliver bare gemt væk, og det synes jeg er ærgerligt. Og det er måske også det, der gør sig gældende, at alle vil jo gerne spille for Astralis, uanset hvem man er. Men altså, det kan jo vel komme ud på et, hvis det er, så man kommer i Astralis, og så bare virkelig ikke kan performe. Så kan det hele være lidt ligegyldigt jo. Ja, du siger det der med, at alle gerne vil spille for Astralis, men der vil jeg også gerne komme ind på det, jeg siger. Altså, jeg føler, det er lidt et undervældende akademihold foran til, hvilke talenter vi har løbende rundt i Danmark. Og det ved jeg ikke, om det er, fordi de ikke har budgettet til at hive de største talenter, vi har i Danmark, eller fordi at de var for sent ude. Men jeg synes godt nok, det er ærgerligt, at vi ikke ser spillere som Sira, Tauson og sådan nogle på et sådan, Astralis talenthold. Også Slime eller et eller andet, du ved. De der supertalenter, jeg føler, vi har i Danmark, og hvis man kunne samle et hold med dem, så tror jeg virkelig, at det kunne have set virkelig positivt ud og fået nogle rigtig gode resultater. Men jeg ved ikke, om det er, fordi vi har sent ude, eller budgettet ikke har været der. Det har bare været ærgerligt ikke at kunne se det. Ja, du kan jo bare fortsætte, så hvad tænker du om Astralis talent siden? Jeg synes, at det er, altså, som Kenneth siger, at de har spillet totalt undervældende forhold til, hvad jeg havde forventet. Det kan godt være, som jeg siger, det der med, at der har været bedre spillere ude, men alligevel er det en god håndfuld talenter, de hiver ind. Og der er et eller andet, der bare ikke fungerer. Jeg kan ikke sige, hvad det er, men vi ser en spiller, som mister gå for at have sådan noget 1-20 rating. Virkelig bare dominerer serveren, hver gang han går ind på den. Spille med en eller anden selvtillid. Det ligner, hver gang han gik på serveren, følte han havde en eller anden aura omkring sig i Power League, altså han havde en eller anden selvtillid. At han godt vidste, at han bare skulle ind og own folk. Og det er som om, han har mistet den fuldstændig efter, de har mistet roster. Altså, han spiller lidt mere bange og sådan. Han laver lidt nogle dumme fejl foran til, hvad jeg synes, han plejer normalt at gøre. Og det er virkelig personligt ærgerligt over at se, for jeg synes virkelig, at Mister spillet seriøst godt i slutningen af Astralis Talent. Altså, han var en af de spillere, jeg synes også, der fortjente et move væk fra Astralis Talent og kom til det næste skridt. Og så er det bare totalt undervældende at se ham performe sådan her i Power League lige nu, hvor jeg føler, han burde være måske Power League'ens bedste spiller. Ja, Køste, hvad tænker du, Astralis Talent? Jeg har det underligt med det hele. Altså, jeg føler, at de har egentlig de rigtige brækker i det hele. Og jeg aner ikke, hvem det er, jeg skulle smide væk, hvis jeg nogensinde skulle smide væk. Jeg synes også, de har den rigtige træner. Jeg har været kampimponeret af Alex i alt den tid, han har været på scenen. Hans calling-stil, hans system. Det har jo gjort, at der, det har jo vundet sæsoner, kan man jo sige, af Power League'en.
Og jeg har også svært ved at finde ud af, hvad der er, der går galt for dem. Fordi når de renser, så renser de. Altså, og det ved man, altså. Det gør det. Og så når de taber, så ved jeg ikke, så ligner det lidt, at der er nogle beslutninger, og måske noget, hvad hedder det? Noget kommunikation, der gør, at man ikke lige rigtig kommer til at gøre, at man spiller ordentligt sammen. Måske overextender man, og måske tager man ikke den rigtige beslutning. Det er virkelig svært at sige. Om det er Kier, om det er om det er spillerne, der er ukomfortable med Kier, det er svært at sige. Fordi, altså, jeg tror egentlig bare, det skal have tid for værdigt. Det er også meget... Jeg føler, de har de rigtige brikker, der skal bare lidt mere tid til. Det er også meget unormalt, at du ser fem spillere på et lineup have så even rating, som de har. Altså, den højeste sidder på, 1,06, og den laveste sidder på 0,95. Så det er altså 0,1 forskel blandt alle spillerne i alt, som det højeste. Så det er som om, at der mangler et eller andet superstar-element, eller som om de mangler at, hvad kan man sige, unlock mister til, hvad vi har set, han kan gøre. Hvordan tror du, at... Hvad tænker du umiddelbart, der skal til for, at man kan få sådan et superstar-element, eller få et eller andet, altså prøve at diversificere rating, men i hvert fald også have en eller anden klar, hvad kan man sige, win condition, fordi når du ser dem spille nu, så er det meget sådan, altså de deler meget, hvad kan man sige, altså fragsene imellem sig, og altså tager lidt, altså de har lidt sådan lige ressourcer på en eller anden måde, men alligevel, altså, de mangler lidt den her, hvad kan man sige, superstar. De mangler lidt en simpel, de mangler lidt en rygsæk. Altså, en, der tager nogle ressourcer, en, der ligesom kan prøve at, jeg ved ikke, om man kan kalde det carry dem, men i hvert fald tage nogle ressourcer og tage noget ansvar for at få skudt nogle flere. Ja, altså, før en stjerne kunne skynde, så skal skinne jo, så skal man ikke have ham i snor, som det første jo. Jeg ved ikke, om der er nogen af de spillere, der er snor, men jeg ved i hvert fald, at de har en masse dygtige spillere, som er god til at kommunikere. Jeg ved i hvert fald personligt, at Krok og Mester er sindssygt dygtige individer, både til at kommunikere, men også individuelt. Så det handler, jeg tror, det handler egentlig bare, at de skal være med til at hjælpe Kier, hvis de ikke allerede gør det, med at tage de her individuelle beslutninger, specielt Krok, som skulle åbenbart forestille at være en lurker. Skal hjælpe ham med at få taget de her rigtige midround calls. Og så har de bare lidt den der frihed til, at de kan lave de der stjerneplays, når de er. Men de kan også godt lave det sammen som et hold. Ja, kan det være din sådan reaktion på, altså når du ser, altså, at de er så even i rating, og sådan, altså generelt, de virker lidt spøjst, fordi jeg synes ikke, det er ofte, vi ser det heller. Ja, altså det er jo ikke til at sige, hvad det sådan helt gør sig gældende, men jeg tror også bare, Det er jo stort at komme til at strale, så jeg tror også bare, der ligger et større pres på dem, og nogle gange så tager man måske også og lægger mere pres på sine skuldre, end man egentlig burde gøre. Fordi, altså som jeg siger lidt, J-Bone har ikke været ude at være den her X-faktor, i hvert fald ikke sådan, som han var i Atlantic, synes jeg. Krok, som også spillede, altså allerede bare for Dreamsiden, synes jeg, han stak bare fuldstændig af i forhold til de andre. Men det er som om, at den er gået en lille smule i stå. Og hvad det helt præcis skal være, hvorfor det er sket, det kan jeg ikke svare på. Altså, det kan der være mange grunde til. Men altså, om det er Kias calling, eller om de skal skifte nogen, det ved jeg ikke. Men jeg tror bare, at de her spillere, de bliver bare nødt til at finde selvtilliden. Altså, mister en af de her klart. Altså, da de var i gang med at skifte ud til mainhold, og de havde mister op, så tænkte jeg, det er næsten naturligt, at han skal spille op. Fordi han ligger bare et godt flow, og han gør det egentlig okay. Men man kunne godt se, at han var presset på nogle områder. Men alt den selvtillid, han har fået med op på mainhold, det tog han jo med ned på talenthold bagefter, og de smadrede jo alt. Men se, hvordan hans kamp er nu. Altså, det er tydeligt at se, at han har ikke selvtillid længere. Og det er jo en spiller som ham, som man i hvert fald bliver nødt til at have noget mere, hvad kan man sige, tryghed omkring, så han ligesom kan levere sit spil, få Krok i gang, og få J-Bone i gang med AVP'en. Og det er jo nemmere sagt end gjort, fordi det er jo en kæmpe opskrift, der skal findes. Men kan de få fundet det, så tror jeg også sagtens, de kan gøre det. Men altså, når alt kommer til alt, så ikke kun for os, men også for Astralis selv, så er det da skuffende, at de ligger så langt ned, som de gør. Fordi altså, Astralis går ud og hiver en masse af de her spillere fra Atlantic, og Atlantic, der går hen og bliver pisse sure over, at de hiver deres spillere. Og så alligevel er Atlantic, der går hen og bare
bare signer to gamle spillere fra Septo Bitskins, og så stadig ikke får det til at fungere bedre end Astralis Talent. Det er jo næsten pinligt, når det er så stort et hold, og har et større budget i forhold til, hvad Atlantic de har. Ja, fuldstændig. Ja. Har du noget at tilføje sådan? Nej, ikke udover, jeg tror, at de kommer til at nyde godt at se store. Jeg tror, at de nok skal ind top 4. Ja. Okay, lad os hoppe videre til Atlantic. Team Basso, som man også kan kalde dem. Altså, det er nok den bedste sæson, jeg nogensinde har set, eller bedste halvsæson, jeg nogensinde har set fra Basso her. Han har bare fået havregryn til morgenmad med proteinpulver og Køste. Hvad sker der for ham? Ja, jeg ved det ikke. Hans individuelle performance på nogle maps har været set sindssygt. Altså, jeg har set lidt af deres kampe, specielt på Inf, og altså, der renser han jo. Og det der rygså, han har altid været en stabil orber. Jeg tror aldrig, jeg har set ham underperform i den i Power League, du har set, jeg tror, det har været næsten alle sæsoner. Ja, AGF, ja. Og han er AGF. Men ellers så har han været fuldt ramt. Det er sjovt, fordi Atlantic, det slår mig sådan lidt af et old boys team, hvor man tænker sådan, hvad laver nogen af de her spillere her stadigvæk på scenen? Altså i forhold til, når man kender Tony, så Tony, han vil jo gerne have et hold, der kan være bedre end Power League'en i fremtiden. Og så har jeg lidt svært at forstå, hvorfor han har nogle af de her sammensætninger, de her spillere her. Men altså, Rygso og Basso og Vester og SMF, altså Santo, de har alle sammen gjort det forrygende. Altså, jeg kan ikke sætte en finger på det jo. Altså, der er måske nogen, der siger, at hvis man skal an til Stade Atlantis, så skal man bare finde Santo, men det har tydeligvis selv ikke virket for dem. Nej, altså Santo er faktisk blevet en rimelig stabil spiller fra da vi først så ham komme op i ligaen. Det var faktisk at Atlantic, han startede på os. Og man kan i hvert fald understrege, at Deagle-Vester, der kan man i hvert fald understrege Deaglen i den her sæson indtil videre. Kenneth, hvad tænker du om Atlantic sådan indtil nu? Jamen altså, nu nævnte du da godt nok lige det her med, at find Santo, så har man vundet kampen. Problemet er jo bare, at når man lukker ned for Santos, jamen, så får Basso bare plads. Og hvis der er noget, Basso er god til, så er det jo bare at sætte fart på. Og den kamp, hvor jeg sad og så dem, altså, det var fuldstændig sindssygt at se på, hvordan Basso han var helt op at flyve, og Nota var helt op at flyve. Altså, der var bare vanvittige kills over hele linjen. Og det var, altså, ja, jeg synes, det er fedt at se, når jeg sidder og dækker alle de her kampe, hvordan man sådan specifikt går måske ind og lukker ned for noget, og prøver ligesom at anti-strat det her, men så går det bare kage i den anden retning, fordi så er der bare så meget talent og erfaring i den anden retning. Og Basso, ja, han har været inde i en periode, hvor alt det bare har været virkelig dårligt for ham. Men det er som om, at de har det sjovt på serveren, og det er vigtigt for de her spillere, de har det sjovt på serveren. Og hvis de for alvor begynder at have det rigtig sjovt, så kan de altså også skyde alle sammen. Men vi har jo så også bare set, at de kan tabe lige pludselig nogle underlige kampe, fordi de måske ikke har det så sjovt. Så jeg har ikke så meget at sige til dem. Jeg forventer, at de kommer i top 4, og de skal nok komme til playoff. Så det er måske det er sådan Power League'ens rigtige humørhold, kan man sige. I hvert fald lidt af dem. Ja. Søden, hvad tænker du? Altså, I lavede den sammenligning med, at det var dårligt for Astralis, at Atlantic kan klare det bedre, selvom de hiver to Atlantics bedste spillere. Der vil jeg bare sige, at jeg tror, jeg er uenig. Fordi at det kan godt være, at Atlantic de hiver to spillere ind, fordi de mister deres to bedste spillere. Men de hiver altså en Rygso ind i stedet for Jodbroen, som lige nu føler jeg Rygso, i hvert fald i CSGO, hvor Rygso den bedre AWP-spiller. Men fordi Astralis investerer i talentet, som Jodbroen har, så er det klart, at han skal dertil. Men lige nu hiver de jo en AWP-spiller ind, som på stående fod er den bedre spiller. Så derfor forventer jeg heller ikke, at de vil falde så meget niveau. Dog tror jeg, at det er deres helt store faktor også, som kan ikke komme ind på, at de har det pisse sjovt. Altså, jeg tror, det er så vigtigt for en spiller som Basso og nogle SMF'er, at de har det sjovt, når de spiller, for ellers performer de ikke. Og det tror jeg, at de har fundet. Så det kan godt være, at det er lidt gammel mandshold, og det griner mig lidt af. Men jeg tror også, det er det, der gør, at de kan relatere til hinanden og have det så sjovt, når de spiller. Og det er deres helt store styrke er. Hvor det på det gamle lineup, man har hørt historier om, at det ikke altid var lige sjovt for alle at spille. Hvor at nu kommer de ind på et hold, hvor der bare er gode vibes, og alle er på lige fod. Der er ikke nogen, der føler lige bedre end hinanden og sådan noget, så nu er der bare gode vibes over hele kanalen. Ja, man kan også sige, at rollefordeling er jo egentlig spot on, perfekt, når det kommer til det hold her. Præcis. Altså, de har virkelig hentet nogle spillere ind, som fyldte de huller, som de gamle spillere hentede, altså de gamle spillere, de manglede, altså, eller de efterlod. De efterlod nogle huller, og dem har de bare fulgt til punkt og prikker, og det er det, der giver dem så godt. Altså, scouting har været god.
Ja, lige præcis. Altså, ja. Nu må jeg også hive mig selv i at sige, altså som sagt, jeg sagde til mig selv, jeg ved ikke helt, hvad SMF laver på det hold der, men som vi snakker om, at rollerne passer bare perfekt jo. Altså, hvis man sammenligner med Eccentric, hvor man også har en del erfarne spillere, så burde man jo egentlig også tage og se, at Eccentric burde jo have lidt af det samme kørende, men det har bare ikke, simpelthen ikke fungeret for dem. Så har man sådan en som SMF, som han har jo været tidlig caller, men han gider ikke at call længere. Og så har man Basu, som nu er jo, eller de sidste par sæsoner har været i GL, og han har gjort det virkelig godt denne sæson, jo. Hvor de to, de må jo pingponge frem og til hinanden. Det kan godt være, at SMF ikke caller, men han er jo en klog spiller, og der må jo bringe den der intelligens videre. Og sammen med Rygso og Vester, og egentlig bare gør sådan til, altså, når man kigger på deres kampe, så ligger flasken der på det rigtige tidspunkt, så ligger smoken der, hvor det skal kastes, det hele giver mening. Altså, det er den der pingpong, der bare kommer perfekt, som man ikke rigtig ser ved et andet hold, som man regner med at skulle se, som for eksempel Eccentric. Ja, det kunne også være, fordi altså, Basso, Rygso og SMF har jo kendt hinanden i mange år, og spillet på hold sammen i flere iterationer også, så det kan jo også være, at det er bare noget helt naturlig synergi med, i og med, at de er kammerater, og så kan det være, at det spiller over til de sidste to spillere, og det også har en god indflydelse på dem, og ligesom den vibe, som de altså de tre gamle gutter, som man kan kalde dem, bringer til holdet, at det bare smitter, og det er bare, altså, at det bare lidt er gået op i en højere enhed på en eller anden måde, når det kommer til det lineup her. Yes. Det er det måske. Jeg ved ikke, om man kan sige, at I'm a Problem er ligaens overraskelse, men det er i hvert fald i top 2 sammen med Eccentric. De har gjort det fuldstændig forrygende. Mixholdet, som man har ingen idé om, hvor de vil være henne, og så ser vi dem ligge på anden pladsen, delt anden plads med Atlantic, 15 point ud af, det må være 21 mulige, og de spiller fuldstændig forrygende CS. Vi ser Vester og Notan, specielt Vester, der har haft en fuldstændig vanvittig sæson. Det virker som om, det er nærmest flere år siden, vi har set ham spille så godt her. Kenneth, hvad sker der for det Mixel her? Jamen, jeg sagde det allerede dengang, det kunne sagtens være en dark horse til at gå hen og vende sæsonen. Det, der bare ikke må ske på det hold, eller det her mixhold, det er, at de må ikke føle sig som et hold. Begynder de at føle sig som et hold, så går det lort. Og de skal også bare ind, som jeg lige har nævnt det med, at Atlantic, de hygger sig på serveren. Det tror jeg, at edderhug med også dem her, de gør. Og det er det, der fungerer for dem. Hvis de begynder at tænke for meget i et hold, og begynder at tænke for meget i planerne og alt det der, så kan de lige godt glemme det, så kommer de ikke til playoff. Men hygger de, som de har gjort lige nu, så skal de nok komme op og drille holdene, og det kommer de også til at gøre her i anden del, selvom det måske bliver det nye spil. Ja, Kasper, hvad tænker du? Jeg tænker, at nu er jeg faktisk ikke det hold, jeg har set mest. Det er nok det hold, jeg har set mindst, faktisk. Så jeg ved ikke helt, men de få kampe, jeg har set med dem, der ligner det bare, de hygger sig. Altså, det ligner virkelig, de har det sjovt, når de spiller, og har det fedt med hinanden. Og så kan man jo, altså, Vester og Nosan har jo nogle af deres bedste sæsoner, begge to. Altså, Vester, jeg har i hvert fald ikke selv set den tid, jeg har spillet Vester her, så en god sæson. Men under ham det også lidt, nu hvor han har haft så mange nedture gang på gang, så under man altså også, at det endelig går så godt for ham. Så ja, jeg ved ikke helt, hvad deres gyldne trick er, fordi jeg har ikke set dem nok til at kunne se, hvad der virkelig fungerer for dem. Ja, i forhold til, altså nu er det her lidt, det er som om det er sådan en breakout-sæson igen for Vester og Kosta. Men Nordsjælland har vi jo altid vist været god. Har det været lidt en fejl, at han måske ikke er blevet samlet op af en af de andre hold? Og er det noget, han måske beviser her? Altså, de tæller jo lidt sig selv, er med problem her, i forhold til deres fremtidige holdkammerater. Ja, altså uanset hvad, så er det i hvert fald god reklame for dem, at de søger med Powerliga-spot, de får det, og så sidder de og kan renser nogle hold, som ikke burde tabe til dem, for at sige det sådan noget. I forhold til Notan, der er det svært at sige, hvad der har gjort, da han ikke er blevet samlet op endnu. Der går rygter, for jeg har hørt om, at der er det måske noget med, at han har lidt svært ved at fokusere på CS på tiden. Og så senere så han lige kunne se klar igen, så det er lidt svært at finde ud af, hvor han er henne i forhold til mentalt, til at kunne konkurrere i CS. Men altså lige nu, der ser det jo, at han ligger jo op med et fint niveau. Lige nu, så hvis de hygger sig, så er det jo fedt. Og de kommer jo ind og viser gode præstationer, så hvis der er et hold, der har lyst til at samle op, så er det jo egentlig nu. Det er god reklame for dem, og de bare vinder deres kampe. Ja, fuldstændig.
Ja, har I ellers noget? Jeg synes ikke, der er så meget at snakke om i forhold til den mixer her. Altså, jeg vil jo sige, sådan en som Vester, det er faktisk lidt sjovt at tænke på, at dengang de spillede i Esmet, hvor TML han var med, der synes jeg, Vester, han var rigtig god. Han blev sat op til de rigtige ting, og de forskellige ting, og hvad det nu lige er. Så har han haft den ene sæson efter den anden på de diverse hold, hvor det bare virkelig ikke har fungeret for ham. Og nu kommer han ind og spiller på et hold, hvor det er næsten tydeligt, de hygger sig, og så fungerer det bare godt for ham. Så det er fedt at se på Vester, der også lige får gjort noget reklame for, at han altså sagtens godt kan finde ud af det, selvom han har haft måske en sæson eller to, hvor de ikke har set så godt ud for ham. Ja, enig. Hvad kan man sige? Sidste hold til første, hvad kan man sige, del af showet her. Sashi Esport. Hvad er det? Hvad tænker vi? De har jo lavet et vanvittigt. Jeg synes det er fuldstændig vanvittigt, at hvad kan man sige? Jensi han blev smidt ud af Prezi, men det gav så mening i forhold til at de fik Nikodos, og så ser man så Sashi hiver ham op næsten mere eller mindre med det samme, og man kan jo godt se, at det har jo været fuldstændig vanvittigt, og det har jo bare fungeret så godt for det hold der. Og vi ser faktisk en Nixon, der er totalt owner Powerligaen, som det ser ud lige nu, og han gør det som refler også. Siden, hvad tænker du om det Sashi-hold her? Jeg tænker, at det her Sashi-hold er rigtig spændende. Jeg synes virkelig, at det, altså især Nixon, han virkelig viser, hvor god han er, og også alle her sammen har nok vidst, hvor god han har været. Men det lige har lignet lidt, at han altid bare har været ham der femte mand, der har kunne prøve at fedte ind med de fire andre. Med både AC MLS, eller MSL-rolle, Rosvand, men også før det med Alex som fan af dem. Nu ligner det, at han har fået en lidt mere en roster, hvor han får lov til at være lidt mere main man. Og nu viser han bare, hvorfor at han altid skulle have været det. For kæft, hvor er han bare pissedygtig. Så har de jo Jensi, der bare er nok i de sidste mange sæsoner har været ligands bedste AVP-spiller. Så det bliver han jo bare ved med at vise. Og så den store X-faktor for Dollar, det føler jeg jo, at de har hunden som coach. Han er virkelig en kompetent herre, som hjælper der at holde utrolig meget, tror jeg. Også når de ikke har nogen specifik caller. Jeg tror, det er Jensi, der står som caller. Men altså, de har ikke nogen specifik caller. Jeg tror, han hjælper utrolig meget. Især her i Powerligaen, hvor han kan få lov til at snakke midround også. Der tror jeg virkelig, at det er den store X-faktor. Han er virkelig en kompetent mand, som man ikke skal undervurdere. Hold kæft, hvor han er god. Ja, Kosta, hvad tænker du om det Sashi-hold her? Vi ser jo en som AC ligesom kom tilbage og spille i Powerligaen lige pludselig. Ja, yeah, altså, credit til hunden. Jeg tror, det er ham, der har fået meget til at fungere, og måske også Jensi og AC, der har haft noget at gøre det. De har gjort noget, som de har fået skabt noget fantastisk op her, så må vi håbe, at der er ikke nogen, der ryger inden for den næste minut her. men i forhold til nogle af de her spillere her, i forhold til for eksempel deres, jeg tror, det er deres nyeste tilføjelse i Speedy, det er sgu rart endelig at se ham performe på en server, hvor han lægger rigtig gode tal på serveren. De har endelig fået unlocket den potentiale, som jeg tror rigtig mange har set i ham, som først lige er kommet frem den her sæson. Så det virker til, at det var en god kombi, hvor spillerne endelig passer sammen. Nu må vi se, om Sashi er enig med det, eller om der måske er en spiller, der lige ryger næste uge. Ja, nu vil vi se. Kenneth, hvad tænker du her? Det er tydeligt at se, at der ikke er nogen af dem, der har fået en sandwich i hvert fald. Der er ikke nogen, der er pikke endnu. Ej, jeg synes, det er positivt for Sashi. Det lader til, at nu har de endelig fået ro på tingene. Det var også lidt, som vi lidt sagde lidt inden start. Vi ved ikke rigtigt, hvem de sidste to spillere er. Så hiver de Jensi og Speedy ind. Og altså klart, to kæmpe vigtige spillere, og igen, jeg må også bare understrege, at Nixon, han er altså virkelig en kæmpe maskine for det her hold. Men lige så vel som han kan være en maskine for hold, så er det altså også de fire andre, der kan falde fuldstændig fra hinanden. Altså nu viste jeg den kamp, hvor de spiller mod XI, hvor Nixon, altså selvom han går ud og renser, jeg ved ikke hvor mange, 3-4 stykker, så taber de alligevel runden. Og det er jo bare, hvad der helt præcis går galt, det ved jeg ikke. Men altså det er i hvert fald tydeligt sagt, at Nixon, han skal i hvert fald prøve at smide lidt af sin kærlighed over til de andre, fordi der er så nogle af de her spillere, der nogle gange bliver savnet på serveren. Og det kan godt være, at Jensi måske har været den bedste AVP-spiller i mange sæsoner her efterhånden, men jeg synes stadig, der mangler noget kant fra ham en gang imellem. Og det var det, som jeg nævnte allerede til start med. Jeg synes ikke, at AVP'erne de har været ude og være den her X-faktor, som vi måske har set førhen. Og det tror jeg heller ikke, vi kommer til at se i CS2, i hvert fald ikke her i starten. Men nu vil vi se. Kan Nixon blive ved med at levere det her, så tror jeg nok, de skal blive i toppen, fordi han kan jo gøre det nærmest single hand, fordi han er så dygtig, som han er. Ja, det kommer. Ja, bare snak. Den periode, hvor de tabte til XI, var det også den periode, hvor hunden han var ude?
Det tror jeg måske, det var. Det var i hvert fald lige et par en uges tid, hvor hunden han ikke var med dem på serveren, både på deres TV-kampe og deres Powerliga-kampe. Det kan, hvis det er i den periode, så er der måske derfor, at de faldt helt fra hinanden. Det var deres seneste kamp, mener jeg. Nej, det var deres anden sidste, men det var samme dag. Ja, det er det. Men jeg kan ikke huske, hvad det periode, men hvis det var det, kan det i hvert fald være grunden. Jeg tror ikke, hunden han var med. Nej, men, og det tror jeg er måske en af store grunde til, at de måske faldt helt fra hinanden. Men altså, når du lige går ind og kigger på scoreboard, ja. Nixon ligger med 28, ja. Og så næste efter 13, ikke? Altså, det er bare kæmpe forskel. Ja, det er godt nok. Men det, altså, det samme gør sig, og så gældende over fra modsatte side, der er Pelle jo så lige pludselig bare gode, ikke? Men altså, én spiller kan jo ikke gøre så meget. Overhovedet ikke. Og så alligevel ikke rigtig, altså, det var fuldstændig sindssygt. Jeg tror, jeg sagde ind efter de første 7 runder, der er nogen, der bliver nødt til at gøre noget for Nixon. Han er simpelthen for god på serveren. Og så gik det bare lige pludselig i kage for dem derefter. Ja. Jeg kan huske en specifik situation i den kamp, hvor Nixon går ud og skyder 4, og så er en på vinderne med 3. Hvor de så går ud og taber 5 runder i træk efter, tror jeg det er. Ja, det var helt skidt. Det var helt vildt. Den der runde der, hvor de havde hvor Seton havde kontrol over bumpen nede i vandet, og så formår de stadigvæk at tabe det runde. Ja. Det var jo helt grotesk. Altså, men, altså credit til XI også for at spille. Ja, de gode kamp. Altså, der var altså, det var flot CS for dem af, selvom Sashi måske burde have vundet flere runder, og ikke bare leve på Nixon, der er sindssyg. Fuldstændig enig. Okay. Jeg vil lige have en sidste ting. En helt sidste ting her, det er, at nu har jeg set en masse af Sashis demoer i CS2. Og hold kæft, hvor har hun været ude med nogle tricks. Jeg tror, de kommer til at være rigtig farlige i starten her. Jeg tror ikke, at der er nogen, der rører dem. Jamen, det er jo et perfekt segue til CS2, og hvad vi tror, at den impact CS2 kan have, i og med, at de skifter til det midt i sæsonen, og det er første gang, vi kommer til at se det. Måske endda, mens Powerligaen er her. Så det er en meget, meget unik mulighed. Og en meget unik ting, som der måske ikke kommer til at ske igen i forhold til hvad kan man sige, fremtiden af Counter-Strike, i forhold til i hvert fald i Powerliga-regi. Så det er jo meget spændende i forhold til, jamen, hvad er det så det her spil, det kan, som CSGO ikke kan? Hvad er det CSGO kan, som det her spil ikke kan? Helt sådan generelt set, jeg synes godt, du kan bare fortsætte med dine tanker, du ligesom havde siden. Hvad tænker du i forhold til Counter-Strike 2? Hvad bliver fedt? Hvad bliver ikke så fedt? Hvad kan spillet egentlig, som CSGO måske ikke kan? Altså, jeg tror, at spillet, det kan gøre en forskel mellem den nye generation og den gamle generation især. Der er mange af den gamle generation, som har haft de her helt basale viden for CSGO, som kommer til at, og nu hvor det ryster posen så meget, så tror jeg, at det kommer til at, for dem, der ikke spiller særlig meget, være utroligt svært for dem at adapte over til CS2. Fordi at noget man snakker meget om, det er, at man skal lære de nye ting, men noget, man undervurderer utrolig meget, det er, at man skal aflære alle de gamle ting. Der er virkelig mange gamle ting, man skal aflære, selvom der er mange basale ting, man selvfølgelig kan tage videre til CS2, fordi det er nogenlunde det samme spil. Men der er nogle helt basale ting, som man skal aflære, som jeg tror kommer til at være rigtig, rigtig svært for nogle af de gamle, som ikke spiller de der 10 timer om dagen, som mange af de unge og den nye generation gør. Og der tror jeg, altså, at nogle af de unge, den unge generation, der ikke har så meget ansvar, som bare kan lov til at spille 10 timer om dagen, der tror jeg så, at nogle af dem kan stikke helt af. Ja, Kenneth, har du, hvad tænker du, CS2? Ja, altså, du siger det så til meget godt, at den lidt ældre generation, de skal af med deres vaner, og hvis der er noget, som vi alle sammen ved, det er, at vaner, det er noget af det sværeste at komme af med. Så jeg er også spændt på det her CS2, fordi der er så mange nye elementer, det kan godt være, at du kan tage måske 80% fra Go og tage det med over, men der er stadig mange tweaks til de forskellige ting, smokesne, der har en helt anden betydning, Molotov også, natesne og så videre. Der er så mange nye elementer, og det her med, at man føles meget mere tung i røven i forhold til, hvad man måske er i Go, det har jo også ligesom en betydning. Og så, nu har jeg jo selv lige dækket, jeg har spillet lidt, men jeg har dækket et par kampe, og det er tydeligt at se, at den her AWP har altså ikke lige så stor impact, fordi at den er nærmest ubrugelig at spille med på T-siden, i hvert fald, hvad man sådan lidt har set i, også i IEM Sydney. Og det er mest på CT-siden, der bliver brugt. Så det er bare sådan lidt, hvis det er det våben, der lige pludselig kommer til at gå ud over, hvad med alle de her store stjerner, der er Simple og Wonderful nu, det gav jeg lige Static i går. Altså Wonderful var jo, altså havde AWP'en måske 3 runder ud af, jeg ved ikke hvor mange, og det er jo lige pludselig bare en stor betydning på nogle af de her stjerner, der skal ud og levere måske med AWP'en. Hvis de ikke kan gøre det, jamen så har de måske bare ikke rigtig nogen brik i CS2, og så går der lang tid, før de ligesom kommer med i game igen, fordi der skal bare lægges timer i det. Og det er jo ligesom, som Seden siger, alle de her ting, de skal bare ændres, og det er nogle gange bare for svært for nogen af os, måske lidt ældre. Får du, jeg ved ikke med dig, men jeg får lidt flashback fra, hvad kan man sige, fra CS1.6 til Go i 2012. Får du lidt samme vibes herfra, når man ser, at Twitter og... Ja.
Altså, det som jeg faktisk husker fra dengang, altså Torbjørn Mæffel, ham kender vi alle sammen jo. Det var jo ikke fordi, han var en stjernespiller, men han var bare god til at komme ind og ligesom sige, det her det er spillet, og det er spillet nu. Og så brugte han bare rigtig meget tid sammen med det. Jeg kan ikke helt huske, hvem han spillede sammen med, men de fik det bare til at fungere, de brugte tiden på det. Og det gjorde jo også nærmest, at de lidt i gåsøjne nærmest blev det Danmarks bedste hold dengang, ikke? Og det viser jo bare, at hvis du får brugt tiden rigtigt lige nu, så kan du jo bare altså komme så mange steps foran alle andre. Og det er jo det, som man nogle gange undervurderer. Det kan godt være, at der er nogen, der stadig spiller lidt turneringer i CSGO og hvad det nu ellers er. Men det her med at få brugt tiden lige nu i CS2, den er så vigtig, fordi de kan lige så godt vende sig til det. Og dem, som der bare har den her, vi kender det alle sammen, vi sidder og whiner over, hvad fanden er det her for noget lort og bla bla bla. Altså hvis man har den holdning til det hver eneste gang, og man ikke er åben over for det, jamen du halter bare efter. Og så kan du bare ikke følge efter de her måske unge knejder, som bare kommer og skyder hoveder til højre og til venstre. Så kan det godt være, at de mangler måske en masse utility, men det skal de nok få lært. Men det her med at skyde hoveder, det er noget, der kommer til at være meget mere i fakta nu, end hvad det måske var i går. Ja, Kirsten, du har jo været 120 timer de sidste 2 uger i CS. Så hvad tænker du om CS2? Kan det rigtig komme ind og disrupte Powerligaen? Nu ved jeg jo, jeg mener, at lige nu i Powerligaen, så det, der kommer til at ske, det er, at vi kommer til at spille CS2, men vi kommer stadig til at spille MR15. Altså, spilles i 16 runder her. Ja. Så en af de store basale ting, som jeg egentlig har problemer med CS2, det er økonomien i forhold til, jeg kan godt lide kampen er kortere, egentlig, for det gør egentlig bare, at jeg kan blive mindre stresset, for jeg har ikke en hovedpine efter at korte en kamp. Men altså, lige nu så er økonomien bare sat sådan til, at pistolerne rundt er alt for værdifulde. Og BO1 burde ikke være en ting i CS2, så længe der er MR24 og økonomisystemet, der ikke er rettet op. Derimod så synes jeg, at der er mange ting, der ændrer sig, for hvad jeg har oplevet, når jeg ser på hold. Der er rigtig mange ting, som er det lavet i forhold til midtakes. Mere for eksempel, der det lærer folk lidt, at deres tag i midten, bare lige for at få de HR brugt i vinduet. Og jeg ser det også på Ancient, der det lærer de også deres tags, og nogle gange så venter man rigtig meget på at se til at få brugt deres util. Og util lige nu er så stærkt i CS2, at hvis du har gemt din smoke sådan til ligesom det, man er god gammel, da man starter CSGO, så hvis du har gemt din smoke til 50 sekunder, så er det sådan, så har du altså nærmest vundet runden. Og det føles virkelig sådan en runde, fordi de er simpelthen så stærke lige nu. I forhold til, Powerligasen, metaen, vi kommer ind til, og der kommer jo til at være et read. Man kan jo lidt forestille sig, at i hvert fald I'm a Problem, de kommer til at køre, Jönköping kval stratten, hvor det bare er rimelig tons, kunne man gætte sig til. Men hvor der andre, de kommer til at have et andet read med det lidt mere langsomt, hvor de ser demoner og sådan noget. Altså i forhold til sådan gameplay og i forhold til, hvad kan man sige, det er nok deres, altså det er i hvert fald nogle af de tidlige officials, de har på CS2. Altså tror du også, at det her read her kommer til at have, det read på metan, som holdene har, kommer til at have en indflydelse på, hvordan holdene ligesom kommer til at klare sig? Jeg tror, det er den, der, som selv skriver, den der omstiller sig hurtigst af dem, som får en fordel. Og vi har allerede set, jeg har også set nogle af kampene fra, jeg tror, det var Jönköping-kvanden, hvor den åbne kval, hvor Sashi spiller med, altså de har allerede fundet nye ting, og er allerede kommet med en masse ting, hvor de er, altså de ser klar ud til CS2, og jeg tror, de kommer til at rendes. Og jeg tror, at der er folk, der har connections til nogle af de andre prohold, folk, der kender folk, for eksempel, hvis der er nogle folk, der kender folk fra Prezi, de har for eksempel selv haft rigtig gode forbindelser, så jeg tror for eksempel sådan et hold som Prezi Rising, de kommer bare til at rense yderligere, og de kommer til at få en plads i Powerligaen, hvor de bare også kommer til at vise højt niveau. Ja, så du tror ikke sådan selv, at det her read, altså der kan være et mere defining read der med, at jamen, så kan det være, at Atlantic, de ser det som, at man skal spille det langsomt, og ligesom broholdene, så ser man, I'm a problem, de spiller det altså fuld tons, og altså, hvad, altså i forhold til, hvordan folk de læser metaen, og hvordan de tænker det optimale er, fordi lige nu der er CSGO mere eller mindre, altså figured out på en eller anden måde, det der med, at man kører det løse, og ligesom spiller på informationer på hele mappet, altså det kan jo være, altså i forhold til readet, der er på CS2-metaen, altså du kan jo ikke rigtig tage CSGO's meta, og hvordan det bliver spillet nu, og så apply det direkte til CS2, kan du det? Nej, ikke rigtigt.
der er sgu alt for mange defaults, der skal lige ændres op. Altså lige nu er der måske en ekstra smoke, der skal kastes på Mirage, for eksempel, så top midten skal måske smokes, plus vinduet, eller hvis man skal spille hurtigt, og altså der er nogle små justeringer, der skal laves til alting, og også for eksempel antyrekoder nu til dags. Nu til dags, der er det lidt forskelligt, hvordan man kører antyrekoder, enten sender man Mac-10 ind på sitet, eller også så kører du et fuld exec, som for eksempel Sceptor gør. Lige nu, så hvad jeg har oplevet, fra jeg har set både Big og Monte gør det her i deres demoer, det er, at når de spiller antyrekoder, og det er egentlig også sådan, jeg godt kan lide at spille antyrekoder i CS2, det er, at de bruger deres HE'er til for eksempel at finde ud af, hvor der er modstanderne, der er stacket. Og så kører de modsat derfra. Så de nætter de der normale stack-positioner, og så kører de derfra. Så der er sådan en masse justeringer, man skal vende sig af med. Men det er jo også noget, som Kasper snakker om, at man skal afvente de gamle vaner, og så kører de nye vaner ind. Ja, lige præcis. Hvad, Kenneth, hvem ser du være, hvad kan man sige, den store vinder, eller hvem tror du, der kommer til at improve mest med CS2's omskiftet? Det var godt nok et stort spørgsmål. Ja, det ved jeg godt. Det tør jeg sgu ikke at svare på. Altså, det igen. Altså, hvem er bedst til at tage imod spillet? Det, altså, hvis man ikke er åben over for det, så altså, man kommer bare så langt bagefter allerede til at starte med. Så det er bare den vigtigste ting, at man kan lige så godt indfinde sig med, at det er sådan her, det er. Og nu spillerne, de store spillere har også været ude at sige, at det her spil, det er bare overhovedet ikke klar til det. Og det har de måske også ret i, men det er jo nu engang bare sådan, det er. Spillet er ude, det er det, vi skal spille. Og så må vi jo ligesom køre med det, og hvis vi bare bliver ved med at være konsekvent efter vi dør og alt det her, sidder og whiner det der, jamen så tager man ikke imod spillet, og så kommer man bare langt bagefter alle de andre. Og så er der jo alle de her fede elementer, så kan det godt være, at du tager 50% af dit spil for at gå over i, men der er så mange nye tricks, det her med, at du kan springe smokes væk, og lige pludselig tage nogle spillere, der står på den anden side, der står lige pludselig uden bukser på. Det er jo sådan, at det er jo mega fedt nye taktisk elementer, der kommer, og når der kommer en flash, så bliver man totalt scaleøjet. Altså der er jo så mange nye fede ting i det, og det er jo noget af det, som spillerne de skal ind og lære. Og vi alle sammen, vi kender det jo næsten fra Go af, hvordan vi brugte 6 timer om dag på at komme ind og lære alle de her forskellige smokes og fede lineups og hvad det nu er. Det er jo præcis det samme, der sker nu i CS2 jo. Men, fordi altså, Der kommer jo på Twitter hele tiden, så kommer den nye smokes, der kommer den nye molotov. Og det er jo det her, som giver de her små ekstra procenter til, at man måske kan afgøre det. Og vi skal jo huske, det kan godt være powerliggerne af MR15, men det er jo MR12 fremadrettet. Og vi ved, hvor vigtig en pistolrunde er. Og kan du få de her ekstra procenter i de her køberunder, så er det allerede godt stillet jo. Ja, altså noget så simpelt som at liste igennem en smoke føles jo totalt anderledes i CS2, end det gjorde i Go. Altså, bare en basic mechanic som det er jo også helt altså, anderledes. Så altså, hvad tænker du siden i forhold til altså, Powerligaen? Altså, kan du se et hold, der ligesom får en fidus og får lidt et step up med CS2's udgivelse? Jeg føler, jeg kan se mange. Altså, alle holdene, der er fuld tid, har jo en kæmpe fordel, føler jeg. Og det er jo hold som Sashi og Astral Talent og Scepter Beatskins, nu ved jeg ikke, om der er flere fuldtidshold, men det er i hvert fald hold, der har muligheden for at tage den muligheder og så få føre den videre, så de bliver helt klart nogle af, cementere dem som nogle af topholdene. Om de tager den, det er svært at sige. Ja, jeg føler til gengæld, at der er sådan nogle tabere for CS2. Ja, hvem skulle det være? Eccentric tror jeg kommer måske, desværre kan blive en taber af CS2 på den måde, at det lyder til, at nu har de hedder Holst og Chris Duin, der er vist officielt, du ved, de postede sig på Twitter. Ja. Ja. Og det lyder ikke til, at de kommer til at prække særligt meget, og det den her sæson skal også overstås. Og hvis det er den mentalitet, man går ind med, nu ved jeg ikke, om det er 100% sådan der, men hvis det er den mentalitet, man går ind med, så er det meget farligt i hvert fald, at hvis man bare, fordi man skal virkelig lægge mange timer i for at kunne omstille sig. Hvad, Kenneth, hvad ser du så mest frem til i forhold til sådan at kaste de her nye CS2-kampe, der kommer? Altså, meget af det, som jeg lægger mærke til lige nu, det er jo sådan, hvordan folk de spiller. Altså, nu dækker jeg selv den her Jødkøbing kval, hvor jeg bare tænker, altså, de her kamper, hvorfor går det så stærkt? Og det er jo fordi, folk de havde den her indstilling med, at man skal bare rush afsted. Det var det måske også lige i starten, men det er det jo ikke blevet til længere. Så jeg er sgu bare spændt på at se, hvordan alle de her smokes, og hvem der kommer med de her fede setups, der ligesom bare gør forskellen til, at dem, der måske skal ud og gøre X-Factor tingene, at de ligesom kan blive sat i spil. Og jeg er spændt på et spiller eller et hold som Masonic Academy for eksempel. Altså det er jo nogle unge knatter, hvis de får tiden, hvis de virkelig får brugt tiden lige nu, jamen så kan de måske få et forspring i forhold til de andre, fordi de er unge, og de tager måske tingene nemmere til sig kontra
lad os bare sige, Atlantic, det er jo en lidt ældre gruppe, og de har mange vaner, de lige pludselig skal af med, og det er nemmere ligesom at lære noget, kontra du skal af med noget. Så det er... Ja, jeg er sgu spændt på den nye sæson, så... Og især med tilføjelsen af Frøslev, der kan hjælpe dem med måske at få den taktiske forståelse, som de måske manglede i den første halvdel af sæsonen. Nu er det lidt en ny chance, at de får Frøslev ind, som kan hjælpe dem med at coache sammen med Black. Det er så to kompetente herrer, man ikke skal undervurdere. Også i forhold til... Nu mener du dig, Kosta, der nævnte tidligere, at AVP'en den bliver næsten ikke set på T-siden i forhold til ProPlay og i Sydney. Altså, er det, altså dem, der er meget AVP-reliant, altså, kan det ikke være et hit til dem, at den måske ikke er så god på T-siden? Jeg tror, det var Kenneth, der nævnte det, men jeg er i hvert fald meget enig med ham omkring det der med Orben. Også bare lige nu, der jeg tror, der var kommet en statistik ud fra Lund, der viser, at Orben er nogle af de... laveste rated, der nogensinde har været i CS-historien, fordi der er så både pickers advantages, og der er hitbox issues, og subtech issues, og det hele. Og så er det også måske lidt grotesk, at Valve, når community går rundt for at fikse nogle af de her subtech issues, at de bare vælger et hardlock, også til nogle af de her problemer her. Som der er nok også nogen, der har været ret vokale om her for tiden, siden i går. Men Orben fra ARC i dag, også specielt i Sydney, der har den ikke haft rigtig meget impact. Specielt en spiller som for eksempel Voro. Han ligner det absolut noget. Han selv ligner en skygge af sig selv. Og Monesi har måske også haft, og Saigu har, altså de har ikke lige alle sammen Shiner. Sammen med Brokey. Altså Shiner, du forventer, de der bare kamprenser. Deres modstander, de er... De får ikke så meget impact, fordi de kommer til at miskudde mere med de her orbs nu. Det er bare realiteten. Så man ser, man kommer nok til at se lidt mere rifler, specielt på de her maps her, som kommer til at være meget rifle-heavy. Inf er jo nok det største eksempel på det, hvor det kan give meget mening at køre 5 rifler. Så det kan være sådan noget som Face, de får meget mere succes, fordi det kan godt være, hele holdet kan orbe, men hele holdet kan også godt rifle. Ja, i forhold til Powerligaen, altså hvem, altså ser du så, altså jeg tænker med det samme, så tænker jeg Rygsø, altså hvordan kommer hans spil til at blive påvirket af, at han ikke kan have AVP'en på T-siden? Jeg tror, jeg har spillet et par kampe med Rygsø, han er heller ikke særlig glad for, at han CS2 er lige nu. ja, så det får vi at se med ham, men jeg tror ikke selv, han er tilfreds med, hvordan Orben han er, den er lige nu. Jamen, kunne det koste nogle potentielle sejre for de her lidt mere AVP-reliant hold og spillere? Det kan man jo lidt spørge sig selv om. Der er jo stadigvæk Michael Jackson-picken med Orben, den har de stadig ikke lige helt fikset. Så det er måske noget aggressiv Orben i fremtiden, der gør, at det kan have lidt succes. Men indtil videre, så alle sammen er jo på samme, har jo samme bold, ikke? Altså, det er alle sammen, vi sidder alle sammen med de samme problemer, så det er jo egentlig det samme. Bare sikkert det bedste justere til de her problemer. Ja. Sådan tænker du, at hvad kan man sige, det her kort om kort AVP-nerf, at det kommer til at have en indflydelse på, hvordan vi ser, hvad kan man sige, slutningen af sæsonen, og hvordan den endelige selling kommer til at sidde? Både og. Altså, selvfølgelig er der mange AVP-spillere, der nok går ned i niveau, men jeg føler, at vi er et heldigt sted i Powerligaen lige nu på det punkt, at der er ikke nogen af de her AVP-spillere, vi har i Powerligaen, som er meget bedre med rifle end de andre. Ja, det har man i en tidligere sæson set, at der er en AVP-spiller, der er virkelig god med rifle også, som kan det sådan lidt balancere det, hvor jeg føler, at de fleste orbers lige nu er hard orbers, altså nogen, der virkelig spiller meget med AVP'en og ikke dropper den meget, så der skulle være et hold som Armor Problem eller Eccentric, som godt kan smide den lidt væk en gang imellem og spille, og sammen med Sonic Academy også, som vi har en orber, der ikke rigtig orber. Sådan nogle hold som dem, som måske har en lille fordel, men det tror jeg ikke, det er noget, vi kommer til at se meget af. Jeg tror jeg også, at jeg kan snakke om Sashi der, fordi Jensi, han kan altså virkelig også rifle. Ja, det er rigtigt. Jeg skulle også sige, at Centric har da heller ikke rigtig haft nogen AVP'er, siden den prøvede at på Wagner og på Larsen. Det så de har jo spillet uden AVP, så det kommer vel kun plus til dem nu. Ja, det er det. Og Sashi tror jeg bare kommer til at være et niveau over, endnu et niveau over alle andre i, når CS2 kommer ud. Ja. Så om Jensi falder i performance eller går op i performance med rifle, tror jeg ikke, det gør det store. Nej, så det er... Så det er egentlig bare øget deres nuværende favoritværdighed endnu højere. Det synes jeg. Ja. Så hvad, hvis du skulle sætte et odds på, at de ender etter og vinder playoffs? Altså, hvad er det, en 1,20 måske? Altså, hvor store favoritter ser du dem? Jeg ser dem som store favoritter, men i hvert fald til at ende nummer 1 i det grundspillet, men alt kan ske til playoffs. Ja. Især, jeg ved ikke om det er lagen i det år. Det var det sidste sæson, der er hen til... Men hvis det er lagen, så kan alt ske. Altså, så tør jeg ikke at sige noget, men...
jeg vil sætte dem ret store, altså ret lavt odds for, at de vinder powerligaen, altså en 1-20, en 1-40 måske. Ja, ja. Hvem, ja, og de største konkurrenter til, altså der kan du så argumentere for, at, at Astralis Talent måske også kan have en stor fordel i og med, du nævnte, at de er fuldtid, men også, altså Jodbun, han har jo sådan en udmærket riffle, altså de har jo nogle stærke riffelspillere her, så altså, kunne det være noget, kunne det, at CSO kommer ud, måske vise os lidt af den gamle mister igen også? Det er svært at sige. Det er svært, altså, det håber jeg. Det tror jeg er det eneste, jeg har at sige til det. Det håber jeg virkelig, fordi han er, så kan det også være, at de måske kommer op og kæmper, og måske en af de hold, der kunne slå dem. Men ellers ser jeg det ikke lige umiddelbart, at Astralis Talent kan komme op og kæmpe med Sashi lige nu. Og det tror jeg både er noget med træningsstaben i Sashi kontra Astralis Talent. Der er et niveauforskel fra hunden og Regine til Alex som fan, selvom Alex som fan er virkelig dygtig. Ja, okay. Har vi nogle afsluttende kommentarer her, inden vi hopper over til transfer? Det ser ikke sådan ud. Super duper. Lad os snakke om transfers. Igen, som jeg sagde i introduktionen, hvis I ikke så med fra starten af. Vi optager det her på en onsdag, og de har indtil på lørdag. Så det vil sige, at de har været 4 dage nu til stadig at kunne lave rosterændringer. Så det vi kommer til at gøre i det her segment, det er, at vi kommer til at snakke om dem, der allerede er blevet lavet. Og så prøver vi at gisne lidt om, hvad vi gerne vil se, eller hvad vi håber, der kommer til at ske inden på lørdag, for at give hvad kan man sige, holdene en bedst mulig mulighed for at gøre det godt. Så det første, som vi skal snakke om, synes jeg, den er blevet nævnt et par gange, det er Septa Pitskens, der skiftede Hansi ud med Breezer. Og Kirsten nævnte selv, at du godt kunne se dem lave et par flere udskiftninger inden på lørdag. Men det er jo så dagbladet lidt efter, som at de har været på, hvad kan man sige, på bootcamp her sidste weekend. Så hvad tænker du umiddelbart om udskiftet? Ja, det ved jeg ikke. De her, han har jo egentlig nogle fine stats inden for sæsonen, så der, det kan både have været noget internt der, eller været noget på serveren, som vi ikke vidste, der fungerede. Men Breezer er der klart opgradering fra i forhold til, hvor for eksempel Breezer har spillet hende i niveau før i tiden, ikke? Men som sagt, jeg kunne godt se mig, at der er blevet lavet flere udskiftninger. Hvem de skulle have taget ind, det er lidt svært. Vi har rigtig mange lige nu, som er gode potentielle spillere. Nærmest en hel liste fuld af dem. Men ja. Jeg synes, Breezer er en perfekt erstatning. Ja. Kenneth, hvad tænker du? Ja, perfekt erstatning. En langt bedre spiller i forhold til Hansi, fordi jeg synes nogle gange, at han, som er VP'en nu, kan det godt være, at VP'en ikke kommer så meget at spille, men jeg synes, Breezer, han har meget mere at byde på i forhold til, hvad Hansi han gør. Og det har også vist sig at være lidt i spil i nogle af deres sidste kampe, så kan det godt være, at de også lidt taber. Men altså, Breezer tør bare nogle gange at tage nogle større beslutninger i forhold til, hvad Hansi han gør. Og det tror jeg kommer til at vise sig rigtig meget i den anden del, om det kommer til at være med VP'en, eller om det kommer til at være med Rifflen. Jeg tror kun, det er et plus for dem, at de har en spiller, der tør at tage måske en lidt større chance og prøver at komme ud og gøre det, som Breezer godt kan. Men jeg er spændt på at se dem som helhed, fordi altså, det lugter bare lidt af, at Martin sidder klar til at sige, der skal kikkes en eller to, hvis den her sæson heller ikke kommer til at være der. Ja, så det, han bringer lidt mere X-faktor til lineuppet. Ja, det synes jeg klart, Breezer han gør. Så jeg ved ikke helt, om jeg skal placere dem op i en top 4, men jeg synes, de har et spændende lineup, men det er som om, der er et eller andet, og Kosta, han siger det, at det er måske en udskiftning, der skal til, men hvem det skal være, det tør jeg ikke at svare på. Nej. Sådan, hvad tænker du umiddelbart om Scepter? Jeg synes, at de får en fuldt dedikeret spiller inden nu, som tror jeg kommer til at gavne dem rigtig meget. Det var vist det, jeg hørte i grunden, at derfor han røg ud, at Han havde lidt fokus på Hjelvid, og det kan man ikke blame folk for. Men nu får de Breezer ind, som jeg selv har spillet lidt med på et tidspunkt, som er fuldt dedikeret og kommer med ting til prac hver dag. Så det kan forhåbentlig give dem en ny gejst og et håb om, at de kan klare det bedre i anden halvdel af sæsonen. Som jeg også selv tror, de kommer til at gøre. Ja, okay. I forhold til næste hold, det er Eccentric. Vi har fået confirmed, eller det har de selv gjort, at de skiftede... Hvad var det? Wagner og Sukker. Ja, Wagner og Sukker blev skiftet ud med Holst og... Christo, det var sådan, det var, ja. Wow, det ved jeg ikke lige, hvorfor jeg glemte. Vi har nævnt det flere gange. Wagner.
Christo og Holst, altså Holst, en evig sub for Larsen hold åbenbart, når der skal skiftes laves udskiftninger midt i sæsonen. Og Christo, der gjorde det bundsolidt på Astralis Talent, inden han blev skiftet ud. Kenneth, hvad tænker du? Nu også med de her rygter om, at de måske ikke kommer til at prække så meget, og med CS2, der kommer ud. Og, altså, hvad tænker du om de udskiftninger her? Men det er bare sådan lidt, at de henter en udskiftning for os bare at håbe på, at det kan blive det bedste, og så bare få sæsonen overstået. Det synes jeg er ærgerligt. Fordi jeg synes egentlig, der er mange giftige spillere. Jeg synes også, det er ærgerligt Sukker, han ikke er der længere. Han er en ung spiller, der har masser at lære, og jeg forstår ikke helt, hvorfor man måske kigger i en anden retning, og ligesom sagt, vi bliver nødt til at beholde det unge, fordi nu kommer vi ind i et nyt spil. Og der har vi jo bare måske set, at de her unge knatter, det er jo ligesom dem, der måske kommer til at bære rigtig meget af den nye omstilling. Og den har de lige pludselig ikke, når de kommer med Holla. Det kan godt være, at Holla han er verdens bedste knight på serveren. Men altså, det hjælper bare ikke noget, at de hæver de her lidt alderspræsident spiller ind og bliver nærmest rollatorbanden sammen med Atlantic nu, ikke? Altså, det er bare, det virker bare til, at Centric de har haft... Jeg ved ikke, om det er spilleren, eller om det er organisationen, ligesom sagt. Det her, det skal bare overstås, og så må vi se, hvad der skal ske derefter. Det virker det i hvert fald til. Jamen virker det ikke også lidt til, at i og med at Holst kommer ind, at det måske lidt er Larsens projekt, og at det er lidt ham, der har, hvad kan man sige, støtten fra organisationen af til at lidt at lege football manager på en eller anden måde? Men det er jo også Larsens hold, hvis man kan sige sådan. Han er jo selv en del af Centric inde på Netcaféen og det i Aalborg. Så altså, det ligger næsten altid til højre ben, og lige snart der skal findes stand ind, så står Holle for at klar. Og man kan jo ikke blame dem. Altså, de har bare et rigtig godt markerpar, men... Altså, vi har også bare set nærmest 50 gange, selv dengang de spilte med Haste, at jamen, de kommer rigtig højt, og så på et eller andet tidspunkt, så falder kagen bare. Og det sker jo lidt igen nu her, og det, jeg har lige nævnt det. Det føles som om, at Centric bare siger, lad os bare forestå det her, så må vi se, hvad der skal ske derefter. Og de virker til, at de er ikke kun spilleren selv, men måske også Centric har sagt, der er ikke nogen grund til, at vi skal være i Powerligaen, hvis vi skal smide flere penge efter, end det, de måske allerede gør i forvejen, så tror jeg hellere, at de måske er nede og spille i første division. Og så må vi se, hvad der skal ske derefter, jo. Ja, Siden, hvad tænker du? Du har nævnt lidt, hvad kan man sige, udskiftningerne tidligere, og givet nogle, hvad kan man sige, initial opinions om det, men ja. Jeg synes, det er ærgerligt. Jeg synes, det er rigtig ærgerligt, at de ikke har beholdt Sukker. Sukker er en utrolig ung og sulten spiller, som virkelig måske kunne gavne at CS2 og virkelig tage sit spil til det næste niveau. Og det føler jeg, at de misser lidt ud på ved at smide ham på porten. Der hiver de Christoen. Rigtig positivt, føler jeg. Han er virkelig god. De har måske også, jeg går ud fra, at han skal spille AG IVP på holdet. Og de har manglet den der faste AVP-spiller, som Syri også var tit inde på, at de har kastet den lidt af højre og venstre, hvem der lige føler for den. Nu får de en spiller ind, som har den her stabilitet, jeg har over dem. Det tror jeg er positivt. Dog skriver de selv på Twitter, at i resten af sæsonen vil de gå brug af, og så evaluerer vi efter og ser, hvad der skal til. Det lyder ikke til, at det er særlig optimistisk den anden del af sæsonen her, og det kan jeg godt være lidt bekymret for. Ja, så det virker som sådan en midlertidig sådan lappeløsning, inden at det hele ligesom går over. Jeg er også ret sikker på, at spillerne selv er indforstået med, at det er en lappeløsning på den måde. Jeg tror ikke, Christo vil agere på spil på Eccentric på lang, altså i længere periode. Nu har han både spillet for Astralis Talent, hvor han smadrede ligaen og agerede stand-in for Mouse Next her den anden dag og sådan noget, hvor han også klarede yderst okay. Så det vil undre mig, hvis han ville settle for Eccentric på længere sigt. Ja. Kirsten, hvad tænker du om det lineup her? Jeg er helt enig med, at det hele er en lappeløsning, og jeg har svært ved at se, hvordan det bare er, man tilføjer et talent som Christo og Larsens gode ven Holst, kan I rette op på det. Altså, for jeg har set deres kampe, så altså, I'm a problem, som er en mixhold, ser bedre organiseret ud, end de har gjort. Og jeg ved ikke, jeg synes bare, der skal være en komplet omstrukturering. Jeg synes stadig, Larsen, han skal stadig call, han skal stadig være på holdet, men han skal bare have nogle andre spillere ind, og jeg kunne aldrig forestille mig, at Christo vil være på det hold der, som Kasper også siger. Altså, vi har rigtig mange dygtige spillere på markedet. Jeg ved ikke, om de har prøvet på at få fat i nogen fra Masonic Main, men der er også nogle i første div, som de kunne have fat i. OJ, Kaspar, Boy, sådan nogle folk. Måske hvis Prezi Rising, tror jeg ikke, de kan få fat i, men altså, der er der i hvert fald nogle spillere fra måske Falcons, eller Harde, eller XC, de kunne tage samlet op der. Og hvis ikke end det, så er det jo, altså,
så er der stadigvæk andre spillere, jeg synes, de kunne have taget, og som rent faktisk måske kan, de kan bygge op på, i stedet for bare at køre lappeløsninger. Ja. Okay. Hvis jeg ikke husker forkert, så tror jeg, det er alle de confirmed ændringer, der er indtil nu. Så det, jeg gerne vil gøre nu, det er, at vi skal lave en lille øvelse, hvor vi skal prøve at lege Football Manager for nogle af holdene. Og så skal vi se, jamen, hvis vi skulle lave en udskiftning, som, altså, for at kunne sætte dem i en bedre stand til sidste halvdelen og slutspurten af sæsonen. Hvem vil vi så gerne se komme ind, og hvem vil vi se ligesom ryge ud af de forskellige lineups, som, hvor vi tænker, der ligesom skal være, hvad kan man sige, hvor der ligesom skal være ændringer. Og altså Eccentric her, lad os tage dem som første hold her. Altså, nu nævner vi lidt, at det var virkelig ærgerligt, at de skilte sig af med Sukker. Så altså i en, hvad kan man sige, hvis vi var Football Manager og God Emperor for Eccentric, altså hvad tænkte vi så, altså hvad havde du så ændret her, Kenneth? Altså havde du så, du havde nok beholdt Sukker, men altså havde du så måske smidt, det ved jeg ikke, havde du så lavet mere end to udskiftninger, eller hvordan ville du have gjort det her? Det er jo svært at sige, fordi altså, nu ved jeg jo ikke, hvordan de kommunikerer, jeg ved jo ikke, hvordan de har det med hinanden, og jeg kan da sagtens sidde og sige, at jeg synes ikke, Lox, han har klaret det særlig godt heller, og det var måske ham, man måske skal gøre lidt på, men han er også bare en ung knight, og det, som jeg i hvert fald tænker på, det er, at nu skal vi over i CS2, og der har jeg det bare sådan lidt, det kan godt være, at Larsen, han har rigtig meget rutine, det har Tamlak også, det har Wagner også, nu Wagner så godt nok væk, men det er bare, altså det er de unge spillere, der kommer til at ligesom at bane vejen frem, og det er jo der, hvor Larsens rutine ligesom skal være med til at smitte af på de her unge knighter. Og derfor synes jeg, det er synd. Men altså, hvis skulle jeg vælge, så er det altså Lox, der måske lige skulle have haft en røffel og sagt, det kan du altså bestemt godt gøre bedre, for jeg synes, Lox er sådan set en god spiller. Jeg synes, Tamlak, altså, jeg ved det ikke helt, altså, det kan godt være, det er bare mig, men jeg synes, efter der skete alt det her kaos i Sørby og alt det er godt nok ved at være langt siden, men det er bare som om, han har tabt fordusen på en eller anden, altså, jeg synes, han har været så god inden det her Sørby-stunt, der var, og det er bare som om, at han er ikke kommet væk fra det. Og han leverer heller ikke rigtig sådan på serveren, som vi kender det. Og det er der, hvor at jeg bare tænker, en spiller som Larsen, han skal ligesom være ude og sige, jeg skal have en masse unge knejder omkring mig, og så må vi ligesom tage sæsonen derefter, og så arbejder så op til måske næste sæson. Men det her, det er jo en lappeløsning, og så kommer de til næste sæson, så kan de ikke få signet nogle spillere. Og det er derfor, jeg ligesom har det her lidt med. Jeg tror, holdt det kommer til at, måske have det fint nok med, at de skal ned og spille første division, hvis det er det, der kommer til at ske. Men altså, jeg er 100% valgt at så sige, Lox, hvis du ikke kan stramme dig an, så bliver vi nødt til at finde en ny i stedet for dig. Men altså, lige nu, hvis jeg skulle vælge, så havde jeg beholdt Sukker, uden med Tamlak, uden med Wagner. Selvom jeg synes, Wagner, han er en kæmpe maskine med AK'en, men jeg ved ikke, hvad han kan præstere i CS2. Og hvem der skal ind og justere i stedet for der, det ved jeg ikke. Men jeg har i hvert fald valgt nogle unge spillere i stedet for. Ja, er du meget enig her, Kasper? Ja. Yeah. Det er jeg. Jeg føler det svært på Eccentric, for jeg ved ikke, hvad deres problemer 100% er. Ja. Men jeg er meget enig i, at jeg havde heller ikke smidt Sukker på borden. Jeg havde nok, og hvis jeg havde smidt Wagner på borden, så havde jeg nok kigget noget mere mod en spiller som Fizz, der er røget med Sonic. Så, jeg vil nok kigge først mod Prime, men jeg tror Prime, han har større ambitioner end bunden af Powerligaen lige for nu. Så tror jeg, Fizz, han vil have det fint med at komme ind og spille Powerligaen på det lidt lavere, måske, og så redde dem her, og se, hvad han kunne få af det. Hvad tænker du så, hvilket hold vil du så, altså hvis du skulle være manager, hvem tænker du så, der også trænger til en udskiftning eller to? Jeg føler, den er rigtig svær. Jeg er ikke så stor fan af det der med, at der skal være udskiftninger hele tiden. Især ikke på kort sigt, fordi det er sjældent, at jeg føler, at en udskiftning midt i en sæson gør mere positivt, end gør negativt. Så derfor føler jeg det svært, men så skulle det være måske Scepter, der prøver at hive Prime ind. I stedet for hvem, det ved jeg ikke. Om det skulle være i stedet for Bonnie, Lumsen eller Knuffer, det kan jeg ikke se, men jeg føler, det vil være en åben udskiftning at hive Prime ind på et Power League-hold igen snart i hvert fald. Han er virkelig en dygtig spiller. Ja, det er også en af de free agents, som, altså, som er lidt et stort spørgsmålstegn, hvorfor at, han ikke er blevet hentet. Det er noget andet, man også kunne kigge på det og overveje, det var om, altså, tror du, det var muligt for nogle af de andre hold at overtale nogle af I'm a Problem-spillerne til at skifte over? Jeg tror, ja, det tror jeg faktisk, det er. Men jeg tror også, det skal være det rigtige hold, og jeg tror ikke, de hold, som har ressourcerne til at overtale dem over,
kigger på en udskiftning. Så det tror jeg ikke kommer til at ske, men det var da klart en mulighed, hvis det var, at nogle af de topholdene med større budgetter vælger at sige, at de har brug for en ny spiller. Ja, det er i hvert fald den nemme løsning, fordi der ser man ligesom spillerne, altså du ser dem konkurrere mod dit eget hold, og de ligesom reklamerer sig selv for at finde et nyt hold. I hvert fald de fleste af dem kan man gå ud fra. Ja, Kosta, samme øvelse til dig. Hvad tænker du? Skal jeg starte på top med Eccentric? Ja, det må du gerne. Sådan, hvad tænker du umiddelbart? Jeg har haft samme dag med i hvert fald, jeg smidt fest over. Jeg synes i hvert fald, jeg var usikker, jeg var også selv usikker med Sukkerkæk, men Wagner, efter hvad jeg har set de kampe der kan jeg godt forstå, hvorfor de har smidt ham med porten. Fordi han, jeg tror, det virker ikke til, at han både nok ind på både serveren inden på spillet og også uden for spillet, for hvad jeg kunne se af deres kampe. Men vi har et kæmpe stort potentielt roster, der kan hives frem her, så jeg tror egentlig bare, det handler om, hvem der er at bruge penge. Jeg har også nævnt den første divspiller, der kan hives op. Men Fest tror jeg, han kan være nice, han er nem at arbejde med. Han har været stabil i alle sin hold, han har været på. Ikke noget sindssygt eller noget, men altså, der har været et stabilt niveau fra hans side af. Så handler det bare om at finde andre to, til for eksempel Eccentric, for jeg kunne faktisk godt forestille mig at smide Lox ud, i stedet for Sukker. For jeg har set i dag, der har det været nat og dag, om Sukker er den gode, eller Lox er den gode. Der tror jeg bare hellere, jeg vil have smidt Lox ud, og så bygget videre med Sukker. Til at bygge noget mere holdbart i fremtiden. Når det kommer til Scepter, som sagt, jeg har sagt det før, de har da godt kørt om Leaks og Breezer. Og alle sammen kigger jo lige nu på Prime, og dem, der kan få fat i Prime, det er dem, der har vundet i Lotto. Jeg ved ikke, om lige Scepter har tænkt sig at byde ud på, og om Prime selv har tænkt sig at steppe ned til det, til Scepters niveau. Men jeg kunne også godt forestille mig, en person som Boye vil passe rimelig godt ind i Scepter. Ung talent. Ung har vist okay niveau før i Power League, og spiller godt nok første div nu. Kaspar, også en rifler. Nu har de jo også Breezer ind som Orber. Så har de to riflers der. Hvis det var ideelt set, så havde jeg forestillet mig Frøslev på det hold der også, i stedet for Bunny. Men Frøslev er lige nu træner for altså sådan en academy, så det er nok ingen realitet. I forhold til spillere som ja, Prime for eksempel, nu siger vi ligesom, at han er the golden boy i forhold til transferen. Kunne det ikke være også lidt en øvelse for ham, for at vise sin værdi, hvis han kunne komme ind på et hold som Eccentric, og så hive dem op til en potentiel playoff? Kunne det ikke være et reklamepunkt for ham, hvis han så tager den her, hvad kan man sige, midlertidig, for at argumentere, altså for at sælge sig selv bedre, og også for ligesom at vise, hvad han kan på serveren? Er der behov for det? Jeg tror, alle sammen bare gerne vil have Prime. Ja. Altså, det var også mere i forhold til, måske nogle af de andre free agents, der kunne være, at det måske kunne være et selling point, at de skulle prøve at udfordre sig selv på en af de lavere hold. Mm. På en midlertidig kontrakt. Yeah. Altså, jeg føler ikke, der er så mange, der hvor jeg føler, det er værd for. Altså, de to, man kigger mest på lige nu, det er jo Prime og Christo. Og det er bare ikke det værd for dem at spille dernede på det niveau, hvis jeg var dem i hvert fald. Jeg havde ventet, indtil der var en mulighed, og så måske spille noget internationalt. Jeg havde lavet en armor problem, og så havde jeg stået klar til, hvis der var. Ja, som Prime også lige nævner, at han selv udfordrede sig selv med i Flames Center og Gamebox. Så ja, det er... Det er sgu fair nok. Og de klarer sig egentlig også okay til Gamebox, så vidt jeg husker. Konflikt, de kom ikke sidst. Nej, Prime gjorde i hvert fald klart det godt til Gamebox. Højeste rate spiller til hele dagen. Ja. Worth, kan man jo sige. Ja, fuldstændig. Okay, jamen, så har vi lidt snakket transfers. Vi har snakket lidt det hele. Så jeg tænker, vi kan tage nogle afsluttende ord. Afsluttende forventninger til Powerligaen. Og så sige tak for i aften. Så... Kenneth, du får æren af at starte. Hvad ser du frem til den sidste halvdel her, og hvem føler du, vi skal holde øje med, når CS2 det kommer ud? Altså hvem vi skal holde øje med, det er jo igen, det er jo et svært begreb, fordi vi ved ikke, hvordan holdene sådan helt præcis er, fordi det er et nyt spil. Jeg ser frem til den nye sæson, fordi jeg tror, det kommer til at blive sindssygt spændende, og det kommer til at være tydeligt at se på serveren, hvem der ligesom
adapter til det nye spil kontra det gamle. Og dem, der også gør det, de kommer også til at være længere foran de andre. Nu ser jeg se den jo selv, at Scepter, de måske har noget guld at komme efter. Og det må vi jo se, om det også kommer til at være tilfældet. Jeg er i hvert fald spændt på at se hele sæsonen, og jeg kommer også til at dække så meget, som jeg nu kan på af de kampe, som jeg nu kan få. Så jeg er spændt på det hele. Jeg synes, det er et fedt nyt spil og ny tilgang i stedet for, fordi vi også de lidt gamle, vi var måske kørt lidt træt i tingene, og derfor er det altså godt, der kommer noget nyt. Og jeg har nævnt det før, det her med, at man har nogle vaner, det er noget af det værste, man kan komme af med. Nu er jeg selv overvægtig, jeg er i gang med at smide kiloen, jeg har været ryger, jeg er ikke ryger længere. Altså det er bare de her vaner, der skal væk, og det er noget af det sværeste, der skal væk. Og det samme er det også inde på serveren, at det er bedre at lære noget kontra at smide noget væk. Og det er jo det, som de skal i gang med nu her. Og jeg tror, der er så mange spillere, der har kommet til at få det svært i CS2. Men det må vi se. Ja, Kasper, hvad med dig? Dine forventninger til sidste halvdel, og hvad tænker du om måske en potentiel spiller, man skal holde øje med, eller et hold? Min forventning til CS2, det er, at det bliver utrolig fedt at spille med i næste halvdel af sæsonen. Det er faktisk min største forventning, da jeg tror, at det kommer til at være utrolig spændende og sjovt at se Power League-kampene, fordi det er noget nyt. Men jeg ved ikke, om der er nogen, jeg specifikt skal highlight. Hvis jeg har en og highlight, så er det kun nogle enkelte spillere nede i første division, som Becky og Goop, dem skal folk holde øje med. Det er de eneste to, men det er de eneste to. Ellers er der ikke det store, jeg gerne vil highlight. Det er, udover at jeg tror, det bliver mega sjovt, og folk skal kigge med, fordi at, det bliver ikke som de sidste par sæsoner. Nej, det er også det. Lige præcis. Kosta, hvad tænker du? Jeg tror, alle sammen kommer ind i den næste halvdel af sæsonen med en ny energi. Jeg tror, alle sammen er glade for at komme ind og spille CS2. Og jeg glæder mig egentlig bare til at se Eccentric og Scepter måske modbevise mine argumenter for deres udskiftninger indtil videre. Eller deres ikke-udskiftninger. Ja, skide godt. Okay, tusind tak, fordi I ville være med. Og selvfølgelig, hvis I ser det på YouTube eller Spotify, så smid et follow, så I kan se, hvornår det kommer op. Og jeg vil sætte stor pris på det. Og ellers vil jeg bare sige tak for denne gang, og så ses vi lige pludselig. Hej. Bum.